Velkommen til endnu et afsnit af rejsen. Vi er sgu op på rigtig mange. Øh, det havde jeg ikke troet, da jeg startede rejsen. Og når jeg sad her forleden på Heartbeats hjemmeside, der er, den, der er det flotteste overblik over, hvad vi har lavet. Der var sådan et wow, okay, jeg har ikke glemt, at jeg har det der og det der. Det er sådan, jeg tror, vi har været i gang i ret lang tid nu. Det er gået hurtigt. Øh, og nu sidder vi her igen. Og nu er vi i et andet medie. Nu er vi sådan i DR-byen. Der har jeg okay. været nogle par gange at blive interviewet. Det er sådan lidt, det er et ret sygt sted. Det er sådan meget corporate og sådan noget. Det er meget, sådan, der er mange me mennesker og mange meninger, og det er et vildt sted. Man kan altid mærke, når man kommer ind, fordi at man skal jo altid ned og, og tjekke sig selv ind og du ved, og have sådan et navneskilt på, sådan en rigtig grim navneskilt, som jeg altid tager af, du ved, ikke? Jeg hader det. Øh, og øh, i dag skal vi jo lave en af de varmeste fra det her byen, ikke? Altså, det er jo... Øh, altså, det er jo hvis du går på Spotify's toplist og sådan noget, øh, altså en gang så var jeg sådan, at, Fan er det, du en fanden det der curlingklub, men jeg blev ved med at se det alle mulige steder. Jeg har aldrig hørt det før. Jeg var sådan, at nu bliver jeg nødt til at lytte til det her. Nu bliver jeg nødt til at se, hvad det er. Jeg nødt til at forstå, for jeg er jo trym, Jeg har aldrig hørt radio. Jeg ser ikke særlig mange tv. Jeg ser ikke særlig mange serier. Mm. Og det er rigtig underligt. At folk forstår det slet ikke. Fordi det er sådan en, okay, hvor får du så din inspiration fra? Mm blev nødt til at lytte til det, forstå det, og så var sådan, okay, det, er det er sjovt. Og så så jeg en masse klip, du var I er fucking stærk på de der klip, I har. Du, ved. tak, ja. klippene Ja, ja, og så du får uh, so afdeling det er jeg rigtig god til. Der at, er ligesom mange ansatte. Vide, hvordan man skal booste det, og hvad der skal <laughs> ja. først, og hvad der skal, du ved. Så det, det, det er rigtig godt. Og så, uh, så jeg vil bare sige uh, velkommen til, tak. Maria. Tak. Fantino. Yes. Det var ikke dit rigtige navn. Nej. Det var fordi, du prøvede, du var ligesom mig, der er en truks, Men Det er sådan en buber-ting, ikke? Ja, du, øh, du, får, du får et kælderavn Og nogle andre og, Altså dan, vi danskere Vi elsker jo alt Som ikke lyder sådan Hansen Jensen ja, ja. Pedersen Og jeg husker, huske at Jeg fucking hadet At blive kalfantin i starten. startede Det stod så fjollet hey. Ja Det var, var veninderet Astrid Der gav mig det der Da jeg var 12 eller 13 Sådan en øh, De der har, har du ikke prøvet De der du, du får de der venner Ret tidligt i din barndom Som jam, virkelig er med Til at definere en Det kan også være en kæreste Astrid, hun var virkelig... Jeg, ses, jeg ses ikke med hende længere, hvilket er ret trist. Jeg tænkte faktisk på det i går, jeg er på se scene igen. Men sådan, hun er de typer, som sådan, har lært mig sindssygt meget om den musik, jeg hører, og så videre. Og nu bliver det sådan meget som Jeg har været i 12-13 år, der introducerede mig for en fransk musiker, der havde en sang, der hedder Fantino. Og så var hun sådan, Maria, den her sang minder mig om dig. Du er Fantino. Og det er den der alder, hvor jeg begyndte at sådan... Møde folk, som jeg ikke gik i skole med. I starten der har du bare sådan fuldstændig lukket, ikke? Du har dem, som du gik i vuggestue med, børnehaver med, og dine øh, gudmors øh, børn, og bla bla bla, og så det skolen. Og det var den anden, hvor jeg begyndte at drikke lidt alkohol og ses på nogle andre. Og, og så introducerede hun mig bare, fordi jeg var mestret introducerede hun mig som Fentino, og hver gang skulle sige, nej, jeg hedder Maria, og de ville bare hænge fast på det. Hvad er det, sang handler om? Øh, den er instrumental. Nå. No. Ja. Som, ja, der er, jeg, jeg ved sgu ikke helt, hvad hun har tænkt. det, der skulle du være venner med igen. Ja, hun er altså på en dyb ting. Det, det, det er en god sang, men det er også sådan en melankolsk sang. Og Jeg var på et tidspunkt til sådan en øh, DR-fest, hvor vi var meget, meget fulde. Øh, og hvor Pelle Peter fra min arbejde, han var DJ. Og så det sidste klokken snyder, fem om natten, da alle er ved at gå, så sætter han den sang på. Og jeg ved ikke, hvorfor han ved det, men han kigger bare på mig. Sådan han, han, han ved, at jeg har ikke fortalte ham det, tror jeg. Og jeg blev bare sådan helt, helt underlig. Og sådan, vi holdt det på søpavillonen, den der fest. jeg kunne så satte mig på en bænk, der klokken sådan fem, halv, seks om morgenen, og begyndte bare at græde, og lave sådan en telefonmemo til mig selv, helt dramatisk. Og så jeg sådan, jeg, jeg ved simpelthen ikke, hvem jeg er. Fordi nu jeg hørte jeg den her sang, og, og det var det, som Astrid sagde, at jeg var, der var så altså 13 år. Og jeg ved ikke, om jeg er hende mere. Jeg håber ikke, du var 13 øh, på Søbøveløgen. Nej, det var ja. jeg ikke. Men det var bare sådan, gud er jeg stadig? Er jeg stadig hen Fentino, ikke? Ja. Øhm, ja. Og så bare i Gym blev jeg kaldt Fentino meget hurtigt. Der jeg på højskole, der var vi sådan noget 4-5, der hed Maria. Så fik jeg alle jo kældnavnen, eller hed efternavn, så blev jeg også Fentino. Og så startede på DR, der var lige sådan her, øh, om du skal hedde Maria Emilie Preen, så vi kun have halvdelen af mit rigtige navn. Fordi det, var sådan, det er en facade, at du hedder Maria Fentino. Vi skal vi skal bag facaden. Jeg var, sådan, okay, altså jeg var 20 år. Det var sådan, hvis I siger, det er en facade, så har jeg sikkert ret, at I vokset. Øhm, og det gik bare fucking dårligt. Altså, jeg er jo ikke... Jeg, jo, jeg er Maria Emilie Prehn Hansen. Det er jo mit rigtige navn. Men jeg, jeg er slet ikke Maria Emilie Prehn. Og jeg er jo Maria Fentino. Det er jo det, det, jeg har været, siden jeg var lille. Ikke? Så jeg siger nogle gange lidt, at det er sådan... Det er Maria Fentino, der tjener pengene, og det er Maria Emilie Præn, der står for, at regningerne bliver betalt. Ikke? Mm. Det, er sådan, det er hende, der betaler skat, og det er Maria Fintino, som tjener pengene og entertainer. Ikke? Det er dybt nok. Tak, tak. <laughs> Nej, jeg sidder bare lige og nækker genkendende til fordi du ved, jeg havde også Daniel Drux, og jeg kender om ja. Drux. Ja. Men du ved, det er Daniel, du ved, der er Daniel, og så er der Drux. Hvem har givet dig Drux? det er faktisk en... det er en... der var to, der hed Daniel, og vi begge to er fra Serbien. Vi begge to bliver stadig med job. Det er sygt, der er faktisk aldrig nogen, der har spurgt mig om det. Er sådan der. Mm. Jeg kan godt give den. Det er det, der er sjovt mm. ved rejsen, ikke? Fordi rejsen er en samtale. Yeah. Det kan godt være, at jeg lige fortæller den her, men så får du den der, og så er folk mm. glade, når du lytter til os. Yeah. jeg laver den korte vision. To, der hed Daniel. Ham den ene dag, at vi kommer fra begge steder, begge, altså begge, forældre fra Serbien og sådan noget. og så får han navnet Dixon du ved, er en amerikaner, ja. som du hedder Dixon. Og så hedder han bare Dixon. Jamen, det sidder bare fast. Så hedder han bare Dixon, ikke? Ja. Og så startede vi på klub sammen, så er vi begge to dag en dag, men han er Dixon, og jeg er bare Daniel, men dag. Så sagde, var der sådan en pædagog, der sagde sådan en, en der hedder Sully, så var han sådan, du hedder Duxon. Duxon? Ja, D-U-X-O-N, ikke? Så Dixon og Duxon. <laughs> og så var det sådan, okay, så blev det du til Dux, for det var lidt hurtigere, ikke? Ja. Og så havde vi sådan et, ved, vi har, har altid lavet meget med sproget. Ja. Yeah. Altså, du ved, det var det var virkelig kæmpe for at gøre, ikke? Ja. Yeah. Så vi kørte meget ære på alt, hvad vi sagde. Mm. Så vi sagde altid, så skal vi bryne? Og du var vi sagde alt muligt at vi puttede bare ære på alt, ikke? Yeah. Du ved, og så blev det bare til drugs. det lød lidt bedre, sådan, så har det bare været sådan, så det bare været drugs. Men det sjove er, at hvis folk kalder mig Duxen eller duks, yeah. så er det fordi, så ved du med det samme, at det er nogen, der kender mig fra yeah. barndommen. ja. Yeah. Fordi de er ikke på den der drugs ting, nej. for det er sådan et, du er ikke drugs, du er duks, eller dukser, du er du er ikke drugs, fordi nej. det er drugs, det er ham der, ved, der er til levels og sådan ja. noget. Nej, nej, du, for, for os, du er du, du, er, dukseren, du, ikke? Ja, amen, det er altså, at høre det, ikke? Hvis mine venner nok ja. kalder mig Maria, så antager jeg, at de er vrede på mig. Ja. Altså, de kalder, mig, de kalder mig Fantino, og de kalder mig Fanti, så det er jo kælenavn, der er i det, det Men jeg er meget glad for det, altså, fordi jeg synes også, at Daniel var, var sådan lidt kedelig. Det er nice nok med jod, Mm, det gør det lidt anderledes. Ja, det gør det 100%, men det er sådan også problematisk faktisk. Fordi folk spørger dig, hvad skal jeg sige dit navn? Så siger nu bare Daniel. Ja, fordi jeg har tænkt, om det var Daniel Jølle ja, eller ja, et eller andet. Det, det lyder bare ikke så godt. Det lyder kun godt på serbisk. Ja, eller på spansk. hvordan lyder det der? Eller på spansk, ikke? På Daniel. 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 Eller, det kan man ikke engang sige på engelsk, men jeg elsker bare, når englænder siger mit navn. Danny Jell? Daniel. Daniel. Så Daniel. <laughs> det lyder bare godt. Ej, jeg, kunne kiggede, kiggede, på mit navn forleden, og var ja. sådan, så kiggede du på på Maria, og så kan du nogle gange sagde noget sådan udefra, og så var sådan, hold kæft, et 90'er navn. Altså, jeg følte bare så gammel, og var sådan, jeg kiggede på det, som om jeg havde Birgit, eller eller andet, jeg var bare sådan, oh. Men jeg har jo lidt meget godt med Maria, jo. Ja. Jeg har givet min søster navn Maria med J. Nå, grineren. Ja, så altså, det har jeg det rimelig godt med. Hedder I alle sammen noget med J, af? Nej. Bare min, jeg tog... Min søster skulle have det dårligste navn, rigtig Dali Burka. Det... Så sagde jeg til min mor, hey, det skulle hun ikke have Nej. Så hørte jeg sådan en serbisk sang rigtig meget. Og sjovt, du siger det der med at spille en sang, så blev den spillet i sommer af en serbisk sang og på diskotek til hendes fødselsdag. Tror du mig og min søster græd? Åh, oh, cute. Oh, den ja, det knækker fuldstændig sammen, <laughs> fordi jeg har ikke bedt ham om at synge sangen. Nej. Jeg havde bedt ham om at synge en fødselsdagssang fra en anden serbisk sang. Yeah. Men så synger han den, jeg har givet navnet på. Ah, en side story, ikke? Men det er en af de smukkeste yeah, yeah, momenter. Yeah. som der nogensinde er sket for mig i mit liv. Og, det er sådan, og, og jeg kigger bare på hinanden og sådan, okay, er dig, der der bestilt den her sang? Nej, jeg har bestilt den anden en. Sådan ja, okay, det var sygt. Men det der med sådan, jeg ja, er virkelig ikke religiøs, men nogle gange så har man sådan noget, ej, er ja. det et lille ja, Jeg lille kan ikke mærke, den her samtale er rigtig god. <laughs> det er jeg godt. Kan, jeg prøver, jeg, jeg allerede godt lige den der, du, du, skal snakke så meget, du vil. Du, ja. du skal ikke forkorte kort noget jeg lever af, af det. Af, for ja, ja, det er det, jeg mener. Det er også det, jeg siger til folk. prøver jeg, oh, uh, du får lige sådan en her igen. Når folk siger, du ikke snakker får så meget. Jeg har aldrig Når jeg snakker så meget, ikke? når jeg er sammen med folk, ja. så siger jeg, at høre, det er det, jeg har blevet betalt for i 10 år. Ja. Så jeg siger det altid, at han er med at spille smart og sådan noget. Men jeg har ikke jantelov i mig, så når du siger det, det er, jeg bliver betalt for, ikke? så jeg stod jeg for at sådan, oh, du sådan rigtig dansk jantelov, så sagde jeg sådan, yes, ja. godt sagt. Tak. Det kan Nå, jeg godt jeg føle. Ja. <laughs> Maria Fantino. Yes award-winning og sådan noget. Du, okay? oh, ikke? Oh. du er flyvende og sådan noget. Okay? Jeg skal jo lære rigtig meget af dig i dag. Vi skal også stille dig en masse spørgsmål om mm. sådan noget med, hvordan det er, at dit arbejde er og sådan noget interview. Fordi at du, de ting, som du kan, ikke? det kan jeg slet ikke finde ud af. Altså sådan der. Ved, men det kommer vi til at tale om. Vi ja, skal lige... spændende. 100 procent. Hvis vi tager dig fra start af, ikke? Ja. Du har vokset i København. Ja, Østerbro. Æ, Østerbro. Ja. Der har levet ret lang tid. Hvad? Der har bare levet meget de sidste fem år. Nå, ja. hvorhenne på Østerbro? af livsvandestation. Nå, no. mm. ja, den yder og Østerbro. Yder, yder. <laughs> jeg er jo fra tæt, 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 for sted, tæt på trier. Det er tæt på Nordsjælland, tæt på Østerbro, oh, tæt på byen. Ja, det den, den kunne du ikke føle. Ej, men jeg er jo fra... Den er i hvert fald kedelig med ja, madsteder i hvert fald. Det er det, men jeg er jo tæt på trianglen. Det er ikke så langt væk. <laughs> det er det. Er, øhm, men det er jo det der med... Fortæl om det sted. Det er det, vi vil ind til. Jamen, er du født og opvokset i København? Nej, nej, nej. Jeg er altså stor København. Ja, men det er sjovt, hvis den... Altså, du bro, bro, Delen, ikke? Mm. Det er jo som om det der små byer. Altså sådan, jeg har jo venner der fra Vesterbro. Mm. Der er sådan, Am, du er også, du er fra Østerbro. Du, det er jo landet. Ja, ja. Sådan, der har, du har jo ikke lige så mange dit og øhm, dat. jeg er opvokset i en... Det er så, når jeg snakker om, om Østerbro og sådan ting, så har, jeg taget, så har jeg lagt mærke til, at jeg tit... Nu siger du, du ikke har Janelov. Det har jeg. Jeg har fucking meget Janelov. Det er godt. Jeg ved det godt. Men jeg har især, når jeg snakker om Østerbro, et behov for og undskyld på forhånd. Så er jeg, sådan, jeg er jeg er opvokset på Østerbro, men det var dengang, det ikke var super fint. Det var inden, at, at alle, alle de rige flyttede rigtig meget til, at der kom yoga over det hele. Godt, så det tjekkede af. Så er jeg er opvokset i en lejlighed, hvor vi har sådan noget fem værelser, men min far købte dem på et SO-lån i 80'erne, så den tjekkede af. Okay, okay, okay. Øh, vi har sådan nogle mørke, underlige, Leder, chesterfield sofaer og sådan nogle super scary øh, malerier af mine oldeforældre, og sådan nogle mørke møbler og gule vægge. Og så undskyld jeg igen, bare grund til, at mange af de møbler er der, er fordi min far ikke havde råd til møbler, da han fik lejligheden. Så han fik bare afstykker, ikke? Så det er Tante Citas øh, kommode og Moster Ditterdats øh, re reol og chatol og pisserlort, ikke? Øh, men der jeg op med mor og far, der stadig er sammen, det er jo bare det, det er jo sådan det er, det er sådan lidt sjældent. fuldt unormalt for tiden. Ja. Og en lille søster, som er fire år yngre af mig, og min familie er super blonde. Også min lille søster, fuldstændig hvidhåret, og jeg er født fuldstændig sorthåret. Men jeg er, jeg er min fars barn, jeg er jeg ret sikker på. Fordi jeg har alle, alle, de ting, der, der er dårlige ved ham. Øh, han har knupper på overarmene, han har høfeber, han har en bygningsfejl på, på venstre øje. Hovedmålet? Øh, jo, min mor, lige jo, min mor hun, er også, sådan øh, hun er sådan rødblond. Så jeg har fået min ja. mors fregner, og det der med, at jeg ikke rigtig kan få sol. Og at mit hår bliver en lille smule rødligt. Ja. Og så har jeg fået øh, en eller anden... det fandt, vi fandt ud af, at hele min fars familie åbenbart sammer fra Østeuropa. Øhm, ja, så Pludselig var han sådan, om det forklarer... Moren at i Østeuropa? Har du lavet den der heritage DNA-test? De lavede heritage. Ja, min mor, det var kun England og Skandinavien. Og min far, så begyndte det der balalaika-musik bare. Og så var det bare hele Rumænien, øh, store dele af Rusland, hele Serbien, yeah. Grækenland med. Det var bare hele Østeuropa, yeah. der bare blev sådan... Alt græsk ortodoxe. Øh. Fuldstændig. Og det, det, det er bare sådan, når du så ser gamle billeder af min, af min fars familie, så er man sådan, nå, om de er også super mørkehåret. Altså, min oldemor blev bare kaldt Brøndshøj Sorte Rose. Det var den eneste, der var sorthåret, og man kan vide, kan vide hvorfor. Og hun skulle nok ikke have været fuldt dansk, ikke? <laughs> Æ, og min far, vi er altid sjov med, han har sådan en uh, Caesar næse mm. som også heller ikke er sådan super dansk. Nej, og sådan, der var meget, der gav mening den dag, han fik den test, ikke? det, der giver meget mening for mig, når du fortæller mig det, det er den energi og den du passion og karisma, du har. Det der, bare, du det, der. Mm. Det, det kommer derfra. Ja, 100%. det kan godt være. Ja, det kan okay, ikke altså. I Italien for eksempel, ikke? Ja. den der snakker højst for ord. Ja. I Danmark, der skal alle snakke 50 Ej. Hvis du sidder til et, et eller andet sted, så er det sådan lidt, puh, ja, du, jeg fik ja, ikke ja, lige du larmer ord. Meget, ja, hvis du vil sige noget, så sig noget. Ja, jeg skal skulle fandme med min far, mor. Altså, hun er fucking vild. Mm hun var den der type, jeg kunne se min konfirmation, alle de gamle bedstemødmøder, de sad med deres sådan, stramme, små, korte pager, små, små druknede mus, ikke? helt kedelige. Og min farmor, hun sad i stor peruk, stor hat, sådan en søndagssættet med sådan en stor blomster og, og bare sådan fucking bare fyldte. Altså hun okay. var sådan der bare fyldte, og sådan, hun kunne snakke uendeligt. Sådan, jeg kan huske, da var lille, at min mor og min far ville på skift tage sådan nogle pauser, hvor den ene gik ind på soveværelset, og bare lige sad i 10 minutter, og lige fik noget ro, og så ind igen. Og jeg, jeg tror virkelig, at jeg har ejet sådan nogle ting fra min farmor. Altså, Men det der med at tage og sådan noget, når I sammen med familien, blev det set som en okay, eller blev det set som underligt? Øh, det var sådan noget, vi grinede af, at vi var sådan en farmor, hun snakker bare. Ja, okay. så nu skal man lige ind og have en pause. Okay, okay. Altså, og hun tænkte overhovedet ikke over det. Hun snakkede bare videre. <laughs> jeg tror ikke engang, hun lagde mærke til, at folk gik. Hun lyder altså, som en kæmpe kæmpe. Nej, ja, det var hun fandme hvad hedder det? Okay, der er gang i den i hvert fald, det kan jeg godt lide. Det er jo det, det, er jo det, det, er jo det når man bliver ældre, sådan der, så finder man ud af sådan lidt, okay, så lærer man sine forældre bedre at kende, fordi man har mere voksne samtaler med dem. Ja. Der har man ikke rigtig så, man er meget sådan, du ved, eller det var jeg i hvert fald, ja. nu er jeg ikke langt for alle, ja. men meget sådan, jeg passer bare mig selv og gør mine ting ind og ud af døren, du ved. Ja. Og så bliver man ældre, for snakker man med sin far, eller med sin mor. Ja. Hvad har du fundet ud af sådan der, du ved, hvorfor du er, som du er, har du været sådan, okay, shit, ah, det er derfor, det der er sådan der, og det der er sådan der. Det er så, der, der er, der sådan, der på nogle punkter, der er stadig super meget barn, når jeg er hjemme hos mine forældre. Hvad er du? Øh, super meget barn, når jeg er hjemme hos mine forældre. Mm. Det er sådan, jeg har været hjemme hos mine forældre her for nylig, sådan en eller anden fredag, øh, hvor da jeg kom hjem til min kæreste, og jeg fortalte, hvad jeg havde lavet, så var han sådan, så du siger hjem til dine forældre, og fik takeaway, og så så en børnefilm, og jeg var sådan, ej, vi så Shrek. <laughs> men stadig. <laughs> altså sådan, at der, der, er på nogle punkter, hvor at vi stadig gør de samme ting, så vi gjorde, da var mindre. Også selvom og min søster, jeg er jo 26, hun er lige på 22. Vi er jo to voksne, altså unge voksne kvinder. Øhm, men jeg tror, at vi, vi er bare virkelig en familie, der er totalt tryghedsnarkomaner af forskellige årsager. Ikke? Altså sådan, begge mine forældre er meget efternølere. Altså, de er begge to kommet ti år efter den inden dem, ikke? Øh, og jeg er tit sagt sådan, især det var mindre, var jeg meget frustreret over, jeg kunne vidt godt mærke, at jeg var den eneste store søster i hele familien. Altså alle andre var bare lille søskne, ikke? Lillebror, lille søster, lille søster. Øh, men sådan, der, jeg tror, der er nogle ting, hvor at det, det bør jeg nok dykke ned i på et eller andet tidspunkt. Altså sådan, min, min far fandt sin egen farfar død, da han var 10. Og det sådan noget, det snakker vi ikke super, super meget om, fordi det er, sådan, det er også sådan, er en tung snak at tage, ikke? Og, altså sådan, så han er vokset op med en alene mor, og min, min mor kom også fra en skidsmissefamilie dengang, hvor det heller ikke var sådan super normalt. Så sådan, der er helt klart nogle ting der. Øhm, jeg tror ikke, det er sådan pro forma, at, at vi hygger, men vi er meget sådan en familie, der der, går, der meget værdsætter øh, det der med at, at have det godt, når man er sammen. Mm. Og jeg tror også, at min, min kernefamilie er især dem, som sådan vi er sådan, vi er sådan en rigtig værtsfamilie. Altså sådan, det er også os, der holder julen hvert år. Det har været den samme jul siden 1996, ikke? Det er Balkan. Fuldstændig. <laughs> så sådan, og det kan være, at der er nogen, der, sådan, så er der nogen, der, der ikke er med i juleaften, fordi de er døde, eller der er sket eller noget, eller bla bla bla. Og så er det som om at med min kernefamilie bare sådan her, at vi skal nok sørge for, at alt alligevel er normalt. Mm. Her er mange, her er dit, her er dat. Og det ser jeg både som en god ting, men jeg tror også, at altså sådan, jeg har et kæmpe problem med, når jeg har veninder på besøg, at jeg ikke kan lade være med at skulle underholde hele tiden. Altså sådan, jeg svarer svært ved ikke altså, at bare være Man med dem. Yeah. Du Fuldstændig. Det skal bare være verden, og sørge for, at der er fest og farver. Fuldstændig. Og, og de Også, skal have det bedste, de ja, hvis det du sådan, føler, at den ene at du skal har... vi have ja. ikke? Altså sådan, øhm, jeg har nogle veninder, der på et tidspunkt havde aftalt, at sådan, de boede til på mig, at nu ville de spørge, om de kunne ses, en og en, og så ville de tage hjem til mig, og så ville de altså planlagt ikke lave noget hos mig. Så jeg havde en veninde, der kom hjem, sådan, men, kan jeg komme hjem til dig i dag? Og sådan, ja, det kan jeg godt. Og så var hun sådan, jeg er virkelig træt, mig jeg kan godt lige tage en lur. Og så vil hun det så tage en lur hjemme ja, ja. hos mig, hvor de ligesom bare har sådan stået på at træne mig. Ja. Så sådan, men jeg har stadig meget den der med, at hvis, hvis jeg ikke kan underholde folk, går de så. Øh, Bår du også noget på, når de går? Ja, jeg kan... jeg lavede altid popcorn til folk. Og så for jeg prøvede altid, hver gang de skulle til at gå. Var Hvorfor lavede jeg... du popcorn til? Det var sådan noget, jeg tager lige popcorn til, du, så bliver det til til en de... halv time Nå, ekstra. Nå, jeg, troede... jeg Nej, nej, når <laughs> folk går, får du ikke noget til at bo sådan noget, Nå, når de siger sådan, ej, nu skal jeg hjem. Nej, nej, bliv lige. Nej, jeg kommer til at smide dem hjem. Nå, okay, du så smider jeg, dem hjem. Jeg har sådan en ting med, at jeg nogle gange begynder at, øh, at børse tænder, mens de er der. Og de er sådan her, okay, du kan også bare sige, at vi skal gå. Og jeg er sådan, nej, nej, okay, nej, nej den har jeg ikke, jeg har aldrig nogensinde smidt øhm... nogen ud, tror jeg. Ej, jeg tror, jeg smider dem heller ikke ud. Nå, øh, jeg, tror bare, at, jeg... Altså, bare tænder foran dem. sådan, skal du se, ja, vi kan godt <laughs> ja, ja, blive. Ja, øhm, ej, men jeg, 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 er også en, jeg er en meget... Åh, oh, min mor får altid det over med at være introvert. Og bla, bla, bla. Øh, det tror jeg ikke så meget på, men jeg, men jeg er en, en, en meget sådan ekstrovert introvert. Jeg er ja, totalt det godt. Øh, entertainer. Ja. Og så... Øh, og så har jeg bare virkelig meget brug for at være alene bagefter. Og jeg tror jeg også blandt andet, fordi jeg bare har drænet mig selv fucking meget. Ikke? Men får du energi at være sammen med folk? Eller du der er jo Nogle så får de energi ved at være sociale, ikke? Mm. Så er der andre, der sådan, mister fucking meget energi ved at være sociale. jeg, det kan jeg godt giver være, mere, end jeg får. Men ja. det er mit eget problem. Ja, ja. Ja, det gør jeg. Men det er også derfor, at du har brug for at være så meget alene, fordi så når du er sammen med folk, så er du bare den fedeste at være sammen for der er bare gang i det. Det kører bare bam bom, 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 bom. Ja, ja. Men det er også, jeg har jo det der med, hvis jeg så vælger sådan, om jeg skal ikke ses med nogen den her søndag. Mm. Jeg skal lede op. Så snart jeg vågner søndag, så er min bare sådan her, du er den mest ensomme person i hele verden. <tryk> grunden, til, at du, grunden til, at du ikke skal ses med nogen den her søndag, det er ikke, fordi du har valgt det, det er, fordi det ikke skal ses med dig. Så det kører også bare det der mindgame mind hele tiden. Game, ja, ja, men det er også jo, bare, jeg... folk kan, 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 heller ikke have, hvis du kommer ikke er det, som du nej. plejer at være. Er det ikke sådan noget, der er galt, eller er du, er, du, er du, det er ligesom, hvis du ja. ikke har op på som kvinde en anden dag, ja. så er det du, du syg? Hvor <laughs> <laughs> man er sådan, nej, <laughs> sådan er jeg så normalt. Ja, jeg tror, at det kun er, det kun er kærester, hvor jeg er sådan, kan være fuldstændig afslappet. Uh -huh. Men jeg tror også, det er, fordi det er den første relation, jeg selv har, har opbygget, hvor jeg har været en forholdsvis gammel alder. Altså forældre, der vælger du ikke selv, hvordan en relation skal være. Ja. Der bliver du født ind i det. Venner får du allerede, når du går i vuggestue. Mm. Så det lærer du også på en måde, inden du når at lære, hvem du er. Men kærester, altså jeg fik min første kæreste, da jeg var 15, der var jeg alligevel gammel nok til, at jeg kunne være med til at bestemme, okay, hvordan skal jeg være i sådan nogle her relationer? Og det er nemmere at bygge en ny relation med nye spilleregler, end at gå ind og pille i det gamle. Fordi der piller du også bare, for mig i hvert fald, i en masse sådan adfærdsmønstre, mm. som er fucking svært. Meget. Men jeg, elsker at være sammen med mine venner. Men jeg er meget også træt bagefter. Altså. Og det er åndssvær, at de vil godt bare have, at jeg bare slapper af. Men det er jeg så svært ved. Men de, også, de kan jo også godt lide den der side af dig, hvor du fyrer den af. Jo. Ja, men et af de mest altså sådan, sagte ord er jo tit, Fantino. Oh. Fordi så er bum, ba, dum, ba, dum ja, og ja, et eller andet. Ja. Ikke? Og... Vi skal ud og feste en dag. Ja. <laughs> du, har allerede, du har nemlig allerede nævnt på de første 10% af interviewet, uh, at tre gange, så har jeg lige skrevet det. Så, <laughs> så for satan. Jeg kommer fra Serben, det kan vi godt lide. Ja. Måde, ikke? Så vi skal ud og feste en dag. Og ja, vi har også ja, ja. nævnt søpavillonen, jo. Ja, der du har bare... jeg lige været fredag og ja. lørdag sidste uge. Åh, <laughs> oh, Jesus Christ. er det lidt træt i dag. Ja. <laughs> vi skal ud sammen. Det er underligt, at vi ikke har mødt hinanden sådan der. Ja, nu... egentlig. Vi har faktisk aldrig mødt hinanden. Ne. Og det er sjovt, at de fleste mennesker, jeg har faktisk i rejsen, har haft en eller anden relation til på en eller anden måde. Ja. For så bliver på en eller anden måde interviewet sådan lidt bedre. Men det har, jeg føler, at jeg har kendt dig før, så det er meget fedt. Ah, men altså. Ja. Tak. Hvad hedder det? Så, øh, så du, du er et barn, der, der, der sker virkelig mange ting. Der sker mm. virkelig mange ting i familien, der sker virkelig mange ting hos dig. Hvad, du, går, du går på skole i, hvad, var det der fancy sted? Lange Lingeskole? Nej, nej, gymnasiet hedder det. Nå, Ørestad Gymnasium. Ja, ja, ja det ligger ja, lige fancy, her. Lidt fancy, lidt fancy. Ja, det var det, det, var det moderne. Ja. Jeg var faktisk over at kigge på Christianshavns Gymnasium, fordi mm. der er min mor gået, og min mor er stadig gået. Ja. og det, um, og det måske også passet meget bedre til mig. Men jeg var bare huske, jeg kom fra en fucking fattige folkeskole. Det var inden den der skoleform, ikke? Ja, ja. Altså sådan noget, øhm, vi havde ikke råd til at få print, print i farve, ikke? Oh, det kan jeg, huske, kan jeg godt huske. Jeg kan det huske, der vi skete. havde sådan noget, vi, vi, huske. vi skulle lave sådan en uh, prøveeksamen på en billedanalyse, <laughs> men, hvor vi skulle analysere farverne, men vi havde ikke råd til farvepapir, så læreren gik rundt med en bog og var sådan, skrev farverne ned, skrev farverne ned. Det, så da jeg kom over til CG, og jeg kiggede på deres mediefaslinje, og der stod sådan nogle bebumsede første g typer og klistrede sådan nogle filmplakater op med elefanter og så var jeg sådan, ej, skal jeg fucking ikke igen? <laughs> altså, nej. Og så kommer jeg over til øverste, og det første, der sker, der kommer komme ind. Udover at det bare er sådan et flot sted, Så kommer ja. der bare sådan en uh, kran med sådan en bebumset første g type med med et kamera, bare kørende i luften, som bare i gang med at filme, fordi de sender live-tv fra deres egen kanal, okay, okay. hvor jeg bare var sådan, det skal jeg. Så um, det valgte jeg. jeg tror, at, ja, det Hvis jeg ikke jeg havde fået tæs, den klasse, jeg havde, så havde jeg skiftet til CG. Jeg syg relation til Ørestad. Hvordan? Jamen, bare sådan, det var, jeg tror, det var det eneste, ikke det eneste, men det var det gymnasium, der har lavet min hjemmeside, det er hvor sådan jeg havde sådan en musikblog. Ja. Jeg ved ikke, hvem det var, der promoverede der derude, ikke? men jeg var bare det shit på Ørestad. Nej, altså, sådan, hvad det, jeg kom han? også ud og skulle DJ og, alt, alt, muligt. Og sådan, jeg, det er mange år tilbage, det her. Det er måske 7-8 plus oveni, ikke? Jamen jeg, gik jo, jeg gik der fra 11 til 14. Det, 11, det var de år. Fuck, hvor sjovt. Det er sådan har der, du så altså, og spillet ja, jeg med jeg har tøvd. været der til... Jeres fest blev booket sammen med Fabian Masur og sådan noget, du ved, og Nej, hvor sjovt. Altså så har du nok været til nogle af de der fester? Jeg har kun været til en af dem, du ved. Men det var bare sådan lidt... Hver gang, der var et eller andet, du ved, så var det altid folk fra Ørsted, som ja. sådan promoverede og købte ja. merchandisen øh, Ja, sjovt nok. Jeg gik men vi det, havde eks jo... er også derude, så jeg har mange relationer til det, det, sted, du det, Nej, har... det er der, det ligger. Jamen, det er den også. Det er <laughs> ja. jeg lige ud af at komme lige i tanke om det. Sådan der. Det var ikke engang det, jeg tænkte Nej. på, på, man kom lige i tanke om var bare, når du siger, at jeg læste, du var der researchet på dig, var sådan der, wow, du var det sat lige de ja, mine ting så i gang. Så sådan. At, men jeg kan se, har du ikke også et interview med ham der, uh, Anton, som har alle de der nakkluber og sådan noget? Jo, Anton Louis. Ja. Gik han derud? Nej, men han havde, Nej. Han havde sådan to undersøtter, som, <laughs> som nemlig som gik, gik, på. på som det var sådan nogen, som så købte en bar i 2G. Ja, yeah, okay, okay. Så havde de Safari Night, eller åbnet åbnede en bar, der hedder Jugo, ja, ja, eller et eller andet, hvor man bare var sådan, hvad fanden foregår der? Okay. I går i 2. eller 3. G. Så det var sådan, der, der var sådan nogle men, party... -tiller. Men der var et eller andet med det der sted. Hvordan så du det, og hvad, hvordan formede det dig? Jeg tror, for mig, der var det totalt en frisk start. Fordi jeg bare... Det er ret sygt, det der med, at altså, jeg, at du tit i en folkeskole går det samme sted med de samme mennesker i 10 år. Det er fucking længe. Altså, jeg kan godt forstå ideen med de der lille skoler, hvor du kun går der til syvende, og så går du videre, og så går du videre, ikke? Mm. Øh, og jeg var bare så træt af, hvordan jeg var blevet set i folkeskolen. Så sådan at komme over til Ørestad, der shinede jeg bare. Altså, det er jo også noget med, til sidst i 3.G, at... Det skal øh, jeg lige have igen, der skulle lige tilbage igen. Så du ved, du siger, du har... Nu tager vi ind tilbage, for du siger, det der, og så shinede jeg okay? igen. Ja. Nu bliver du nødt til at tilbage, for der er nogle spændende, der ligger i folkeskolen. Mm -hmm. Så den har vi sprunget over. Mm -hmm. Jeg var jo i typen, der er, så en udvej i at mobbe, fordi det var den eneste måde, jeg kunne holde mig stærk. Mm. Du blev mobbet. Mm, jamen det sjove er, det var først for et par år siden, at jeg sådan, øh, ligesom spurgte mig selv, sådan, blev du mobbet? Okay. Hvor jeg var sådan, nej, jeg blev aldrig, jeg blev aldrig mobbet mobbet. Der er aldrig nogen, der stod og slog. Du ud. Ja, jeg tror mere, du er det. Nå, og jeg også tror slem. også, at jeg har været... Den er også slem. Grunden til, at jeg og Sorry, ja, at, at man nej, skal ikke grine og sådan noget. Det nej, er noget jeg... af det værste. Men grunden til, at grine, Jeg kunne ikke lade mig nej. At tænke på to af mine venner, som lavede sådan noget med, at så øh, sagde de, om jeg skal hjem, jeg skal hjem. <laughs> de sådan, det, det var sådan Og så gik de, og så mødtes de. Ja, ja. <laughs> og så stod ja. jeg som tredje mand sådan lidt. Ja. Når man... Og fandt ud af det jo. Ja. Og det, jeg griner. Det er ikke sjovt. Nej, men jeg nej, men griner, det, er, fordi, det sådan, Når jeg det mødes med de to så... venner, vi er gode venner nu også og sådan noget, ikke? så tænker jeg bare, wow, fuck, hvor fuck var I egentlig nødderen? Ja. Du, men det er, altså for og mig... Og det er jo noget, der har sat sig i mig jo. Ja, ja. Men altså. den der paranoia, det er også den, jeg har i forhold til mine venner. Ja, ja. Ikke? ja. Jeg tror sådan, de første, de første mange år, der, der havde jeg... Øh, jeg har højst sandsynligt haft separationsangst. Altså sådan, jeg var overbevist om at mine forældre ikke ville komme tilbage. Og det startede sådan kort tid efter, at min søster blev født. Hun blev født, øh, altså sådan et år inden jeg startede skole. Ikke? Men jeg kan huske, især i 0. Da det var aller værst, <tøk> lige i starten, at jeg havde sådan nogle, sådan helt OCD-agtige rutiner, med, at når vi var færdige, så skulle jeg gå op i et, vi sådan et, en et, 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 et trælegeplads, hvor der var sådan et træhus. Så op i det, og sidde. Og så skulle jeg sidde der, så så længe, og så skulle jeg gå ned igen, og så skulle jeg stå på en salgflise. Og hvis jeg ikke stod på den, så kom min far, eller min mor eller min farmor helt sikkert ikke at hente mig. Altså, og jeg ved ikke, hvorfor. Jeg kan bare huske, at jeg bare jeg græd så tit, og så skulle hentes af min farmor, som jo, altså hvis, jeg sagde, hvis de ringede til min farmor og sagde, du er nødt til at hente, fordi Maria, hun har ondt i maven, så ville hun hente mig og tage mig i tivoli og spise flødskumskære, Fordi hun vidste udmærket godt, at jeg ikke havde ondt i maven, ondt i maven, ikke? Øhm, men så i starten, der var jeg jo hende, der var betuttet og altid bange. Var altid ked af det. Øhm, og så, så begyndte det bare udseendemæssigt at gå helt galt, ikke? Så begyndte mine de der sådan sidetænder ved siden af foretænderne bare at stikke fuldstændig ud, og der var mellemrum alle mulige steder, og jeg havde frejner, og alle de andre piger var sådan, øh, de kunne ikke tage på, uanset hvor meget de spiste, og jeg var sådan lidt mere choppy. Og så tror jeg bare, at jeg meget hurtigt lavede en strategi, som var sådan, øhm, jeg kan lige så godt bare være hende den, den, grimme, men som så er sjov eller weird. Så sådan, jeg havde en periode, hvor jeg gik rundt med sådan et leksikon, og lød som om, at jeg hele tiden læste i det. Så havde jeg en periode, hvor jeg gik rigtig meget op i astro <laughs> astronomi med planeter. Så havde jeg en periode, hvor jeg gik meget op i hundes øh, rettigheder. Så havde jeg en forfærdelig periode med en anden pige, hvor vi gik meget op i morder. Sådan, vi synes bare, Uh, morter var det fedeste, og vi skrev sange om, at morter skulle komme og slå nogen ihjel med knive. Helt fuck. Men det var sådan, hvis du ikke kan score nogen fyre, så kan du lige så godt have en egen strategi med at skubbe dem væk, ikke? Um, og så kulminerede det så i, at jeg så blev emo med topperet hår, Sorten, uh, og eyeliner, og... Uh, den har alle, føler jeg, prøvet. Ikke på min skole, i hvert okay. fald. <laughs> Østerbro's ens emo. Okay. Uh, det var også tøft. Og så tror jeg i 9. Så jeg begyndte at være i sådan 6. Og 7. Jeg uh, havde tuperet hår helt ind til klassefotoet i 9. Og så kan min, for, min mor og min søster, de så uh, Danmarks næste topmodel en dag. Hvor jeg sådan gik forbi og kiggede på det. Og så gik jeg ud, vi havde sådan, i min forældres gang, der havde sådan et stort spejl, også lidt min far havde uh, Og så kiggede jeg på mig selv, med det her hår, og så sådan jeg, jeg kunne faktisk virkelig godt tænke mig, at prøve at være pæn. Altså, er der nogen, der synes, jeg er pæn? Jeg, jeg, har ikke rigtig prøvet det endnu. Hvorfor tror du egentlig, man går over til det der emo noget? Jeg har altid øhm, spekuleret, for ja. min søster begyndte også på sådan noget med ja. sort, og bare sagde til en fuck er du gang i? For mig altså, var du det... ser helt forfærdelig ud, du ja. altså sådan der. Og det var kun slet ikke tåle jeg, var, var helt en meget, bror. ærlig storbror, ja. Den dag i dag takker hun mig og siger, tak for du var ærlig dengang. Og mine forældre, de var meget søde og støttende, hvilket ja, er sådan ret vigtigt for mig. Men sådan, jeg tror for mig, det er fordi... Det er særligt, jeg... fordi mig er ærligt. Når piger kommer hjem, du ved ikke, ved du hvad, de, altså, de er totalt vokset, de siger, okay, du er fed. Ej, det vil jeg ikke kunne holde Nej, men det der med, du var bare lige for at forklare dig. Du var så tude til sådan en skal... ja, ikke? Du ja. var sådan der, du, der siger man så noget der. Ja, der er man ærlig. Komplet. Nå, men ja. hvad, hvorfor tror du? Øhm... Det er bare for... det var en syg ting. Ja, ja, men jeg tror for mig, det var det sådan lidt... jeg passer ikke ind i skolen. Mm -hmm. Og uanset hvad jeg gjorde, Øh, så kunne jeg ikke få lige så langt hår som hende der, eller være lige så populær som hende der. Så sådan, jeg prøvede at finde et fællesskab. Og det fede ved øh, Goths goths, emoer, alternative, øh, you name it, det der med, hvis du har, hvis du kan få håret, hvis du kan lide musikken, hvis du køber tøjet, så er du med. Altså, Ej, sådan, så er du føler lige pludselig, en del af noget. Ja, ja, og man kan sige, på den her måde, at det er jo super materialistisk. Og samtidig får du jo også i princippet fucking meget opmærksomhed, Ja, ja. Ja, det er jo det, fordi jeg havde ikke lyst til at få opmærksomhed, og samtidig så stirrede jeg jo bare på mig. Ikke? Yeah. Og jeg prøvede jo sådan noget... Der var en gang en, en voksen mand, der gik mig så bare, der spyttede på mig på gaden. Altså sådan folk var modbydelige mod en, når man var emo. Især fordi vi var så få. Jeg husker, jeg gik med min far, hvor der var sådan to teenage der gik forbi mig, og sagde sådan flot hår. Men på en måde, hvor min far kunne høre det. Og det var sådan... Oh, hvis bare han ikke havde hørt det, så havde det været bedre. Så det var det, han hørte, der bare var, så, det var så pinligt og så skamfuldt. Øhm, og det sidste så var det også så slemt, at jeg, jeg troede jo ikke gå i, i, kiosken alene. Jeg skulle have veninde med, fordi jeg var bange for, hvad der ville ske. Ikke? som, øhm, som gik over sig selv. Det var sådan, jeg kom i tanke om for nylig, hvor jeg var sådan, gud, der var sådan et, halvandet år, hvor jeg ikke kunne noget alene. Fik ikke tur. Øhm, men det var bare sådan, der, der, kunne du bare have noget sammen. Du kunne få nogle venner, som mindede om dig, og som også var øh, outcast på den måde. Ikke? Mm. Øhm, Ja, men så kiggede jeg i spejlet den dag, og var sådan, at jeg kunne godt tænke mig at være pæn. Og så tog jeg 7.500 kroner fra min børneopsparing, og fik lavet dyre extensions det samme sted, som Sanne får lavet sit hår. <laughs> Hvorfor er det så meget? Ja. Yeah. det, er sådan, det var det, altså også de dyre, de fancy. I'm sorry to say, med extensions, det er nok noget af det mest noget af. Ja, det er noget lort. Altså, jeg kan ikke at fortælle dig, sorry, det var meget min mening, ikke? Ja. Yeah jeg kan nogle gange kigge på en rigtig PNB, og så nogle gange så gør man lige sådan her. hvis, ja, du jeg kan mærke det. mærker, mærke hvis jeg mærker det der extensions, ikke? på et sekund, ja. så dropper min uh, feeling omkring, om hun er attraktiv eller Det er bare følelsen omkring det. For det faldt. Det var sådan, åh, jeg ja. kan ikke forklare det. Det er sådan lidt, jeg får dårlige kuldegysninger af det. Ja. Ved, det skete også her forleden, hvor jeg var, var sådan et, sorry girl, du, ved, du var, sgu dejlig nok indtil du, det extensions. har extensions? Er. Ej, <laughs> det er hvad, så med, det hvad med er det det, det samme? Det er fint. Nå, det er fint. Ja, det er fint. Ah, det er fint nok. Det er ikke fordi, jeg synes, ja, det er ikke min favorit. Nej, nej, Det er ikke min favorit, men det er sådan, at hvis de lavede ordentligt, at de, du ved, og, du ved, sådan der, så er det fint. Men der er andet, jeg ved ikke, hvad det er. Der er et eller andet med uh. det der extension, service, du sagde. Ja, det der. jeg gider jeg ikke. Jeg at sige det, fordi du det er sådan en af de ting, som for mig... Altså det værste er, værst, at du skulle betale sådan noget som så, 700 og kroner for, for, at, for at, at få flyttet noget, dem jeg op igen. Det er jeg en rigtig idiot, men så betaler Pia alligevel så mange penge for det hvad for hvis det skal være det dyreste sted? Men jeg synes, det værste var, at du skulle der, betale... Der er nogen, der får det lavet godt, hvor man ikke kan se det. Ja, men du, jeg skulle betale sådan noget mere. 500 kroner hver, hver anden måned, eller sådan noget, for at flytte dem op. Det havde jeg ikke råd til. Hvad gør du så efter de der extensions? Føler du dig ja. sådan på toppen? Ja, så får jeg mit første rigtige kys, og jeg okay. får en kæreste kort tid efter. De der extensions, de var meget godt givet ud. Det de <laughs> øhm, men men det, det, det var stadig noget med, folk så mig stadig som, som hende emoen og som hende der var weird, Aha. og som hende, som var ked af det i starten. Så sådan, jeg, jeg følte bare sådan... Jeg havde bare hele tiden sådan en følelse af, at folk lige grinede af mig bag min ryg, ikke? Mm. Øhm, så jeg, bare, jeg var så glad for at komme ud og bare starte på en frisk. Jeg kunne at jeg skulle starte gymnasieklasse med en fra min gamle folkeskole, og jeg blev raset, da jeg fandt ud af det. Og det endte med, at det gik så fint, fordi han var en af de få søde, der havde været der, ikke? Men jeg var bare sådan, ej, jeg skal bare starte et sted, hvor der ikke er nogen, der kender ja. mig. Dog stadig København, ikke? men alligevel meget. Ja, ja, ja. Øhm, så der signede jeg bare. Så var du flyvende? Ja, synes jeg, skulle jeg være. Så, så blev du lidt flyvende, ikke? Jeg ja, havde så lige en kæreste i starten. Ja. Det var noget lort. Det er ikke så godt. Ej, det, du skal ikke... Nogle gange, når man er ung, skal man også leve sit liv lidt, ikke? Og jeg kan huske, min søster, da hun skulle starte i gym, der slog hun op med sin kæreste lige inden. Hun sådan, jeg, kunne også, jeg, kunne også, bare godt tænke mig Kalkuleret og, move. Hun sådan, jeg kunne bare godt tænke mig at få lov til at gå og og jeg var sådan, ja, <laughs> fedt. Ja, det er jeg ligesom jeg den der for mig ikke? mistakes, ikke? Jo, jo. Ja. Øhm, ej, jeg var fucking rød med ham, og jeg måtte ikke snakke med drengen i min klasse, pff, og, han slog op med mig juleaften. Og sådan noget. Ja. På en, ej, han slog ikke op med mig. Han sagde, at han havde været, han havde været med utro med hans bedste veninde. Øh, den 24. december på en bare i Roskilde, hvor han havde tvunget mig til at tage toget over, og han var en fed type. Øhm, men da jeg så var single der, så begyndte jeg så også ligesom at komme op, ja. fik lavet et det andet ombre, det, var det mørkt øverst, og mm. lyser de enderne af, og gik, jeg havde en periode, hvor jeg gik i sådan nogle fishnet-toppe, men kom med sådan en BH under, øh, og bare, det endte med i 3 g. af min veninde og jeg, vi fik sådan gratis øl, hvis vi ville være sådan værter til sådan nogle café så vi kunne stå på sådan en scene og hype folk op. Yeah, okay. og, øh... Kan du ikke, ikke selv se, hvor sygt det er at, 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 at være sådan her, og sådan her, og sådan her, og, sådan her. og så man tænker fast forward frem til, at du er så livlig, du sidder med et kamera lige nu, du er bare top, en af de mest ærlige, jeg har haft. Du, ved, altså, du er jo den i verden at Tak. Men det var altså, simpelthen, det er mit job. Med, ja, ja, men <laughs> ja. Du, normalt interviewer du jo folk, ja. eller snakker, du ved, men ja. det er sådan... Det er jo, kan, kan du ikke selv se, at det er det vildt nok? Fordi jeg sidder og tænker yeah. nogle gange over min folkeskole. Og noget, jeg har lagt med til mange andre steder, det er, at det er altid dem, der er sådan lidt... Ikke altid, men der er rigtig tit faktisk dem, der er lidt nørdet og får det lidt svært i skole. Alle, de går ud mm. og bliver det shit. Det builds karakter. Du ved, de bliver det shit. Sådan yeah. Du ved, de bare sådan der... For jeg kan huske noget, at folk fra min folkeskole, de kigger på mig, og så siger de, Jo, oh, dig, du var varm for tiden. Hvad sker der? Det har jeg ikke regnet med. Så? Og så siger jeg, hvad laver du? Ja, men det går... Jeg har ja, et, tre børn, og jeg laver ja. noget, der er pisse kedeligt. Jeg, sådan, wow, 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 du, og jeg elsker sgu ikke det, jeg laver. Og du wow, de her ud. hvor sådan, lidt. Fucking trist. Altså, de sidder og kigger. Men, men, samtidig, du skal huske op at de tracks, fordi hvis jeg virkelig mærker jeg efter dybest, dybest, dybest inde, så vil jeg måske nok også... Så, så vil jeg måske gerne have det. Sort du? Bil, hus, børn, normal liv, inner peace, ikke alt det der... Uh, du var jagt alle mulige pisse og ja. lort og sådan noget. For så, men de kigger på mig og tænker, åh, oh, far her, han har ikke nogen børn, han fri. Han kan rejse i morgen, skal til Spanien i morgen. Ja. Du var bla, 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 alt det der. Du jeg, jeg går rigtig meget op i frihed, ikke? Mm. Men samtidig, så, så, vil man jo gerne også have faste rammer mm. i ens liv, fordi at nogle gange kan det der frihed og alt det der hop rundt blive ret besværligt. Mm. Ja. Hvis man ikke tager jeg, sig jeg, det jeg elsker faste rammer. Ja, ja. Det, men det, det er den der familieting. Begge mine er jo... Er jo sådan nogle kontortyper, ikke? Ja. Min far underviser, og min mor, hun er, øh, hvad hedder det, sådan noget varemærket advokat. Mm. Så de er begge to sådan nogle, der sidder og har, har et fast job. Mm. Og jeg synes jo, jeg nød jo at gå på uni i tre uger, mm. før jeg startede herude. Og det var det mest, altså sådan, jeg havde ikke sagt til mine forældre, at jeg havde søgt. Det hedder talentholdet, jeg gik på, som Så sådan en Præcis. praktikuddannelse, ikke? Ja, ja. Øhm, det skal, det, skal vi lige tilbage til. Ja, men jeg, har ikke, jeg ikke sagt det til dem. Nej, men jeg synes, det du siger med... Øh, det er fordi, jeg vil bare tage tilbage til det der med, med er mange gange sådan noget, men så kommer folk ud, og så bliver de ja. bare alt muligt. Jeg siger ikke, at det ene er bedre end det andet, eller vildere det mm -hmm. andet, eller et eller andet, du ved, ikke? Det er ikke det, jeg siger. Mm -hmm. Du ved, om du arbejder her, eller gør her, eller whatever, du, vi er alle sammen lige. Står du som mennesker, eller mm -hmm. whatever, du ved, ikke? Mm -hmm. Mange gange faktisk folk, der laver alt det der... I underholdningsbranchen er faktisk meget mere end folk, der ikke gør. Yeah. Det er en, en helt anden snak. Men, øh, men der er bare noget sjovt ved det, synes jeg. Mm. Altså at du kan gå fra the nerd, og mange gange ser man det også i sportens verden og whatever, og så gå og blive varm inden for alt muligt. Du yeah. ved, sådan der toppen af et eller andet, du yeah. ved, inden for de der ting, ikke? som folk... Just... Og det er jo også et kæmpe problem af en ungdom nu om dagen. Det eneste, de kigger på, fordi det eneste alle de her ting, det er sådan lidt, okay, hvis jeg skal være accepteret eller nice, så skal jeg være et eller andet. Mm. Og et eller andet i nye dage det er jo ikke læge og alt muligt pisse og sådan noget. Mm. Et eller andet nu om dagen, det er topmodel, fodboldspiller, rapper. <coughs> der var jo det der med, jeg tror, det var, man havde spurgt nogle engelske børn, hvad de ville være, når de blev store. Ja. Øh, og nu er det influencer, hvor det før var Jamen, astronaut, ikke? Ja, eller jeg forstår det godt, det ser også fucking lækkert ud. Eller politimand, eller hvad med folk altid vil være mm. dengang og sådan noget. Men ikke? det er altså sådan os, der har været grimme og kiksede folk i skolen. Vi har været nødt til at lære og, og underholde, ikke? <laughs> altså, det er, jo, det er, jo, evolutionen. Jeg datede på et tidspunkt en fyr, <coughs> Ej, vi var tit ved kærester, men øh, det endte også rigtig dårligt. Du har men, haft mange kærester, øh, var. Ej, jeg, jeg har haft mange. Jeg har haft, jeg, jeg har haft to rigtige kærester, og så har jeg haft sådan nogle, hvor du aldrig blev Facebook-kærester. Men hvor du Er det første officielt, når det er Facebook? Eller? Ja, når du spørger, du har en månedsdag og sådan noget. Men det der, hvor du nede, nede af familien, og man, man var Hvor mange var måneder ekskluser. er Max eller... Altså sådan, det var, jeg så jo egentlig otte måneder, ikke? Ja. Og jeg ved ikke, om man, I... om man, kan kalde det kæreste. Men bollede du med andre imens? Nej. Så var I jo kærester. Så var det? Ja, så var jeg jo kærester. Men hvad så, hvis det var tre måneder? Det er jeg... derfor, jeg spørger dig om måneder. Ja, men jeg, jeg har haft de der, hvor jeg kaldte dem kinder kærester. Okay. De der, hvor jeg har set dem meget intens i tre-fire måneder. Hmm. Men hvor man, når man ja, kalder hinanden... Jeg er aldrig blevet forlegnet i et interview. Bliver du det nu? Ja, ja. Men det, det... det men men er, du... andre, er det... Nu vil du spørge mig, så andre, så jeg er fucking ærlig, som du er, ikke? Men jeg kan mærke, at det der er ikke det første gang i fucking 10 <laughs> år, At jeg sidder i et interview og tænker sådan lidt, fordi jeg svarede, men så var jeg sådan lidt... Men jeg sad og tænkte, hvorfor jeg så og tænkte, jeg regulerer, jeg sad og på hvis mig, der er noget, sådan et program, du ved, ikke, som handler ja. om alt muligt, sådan nogle fucked up tabu, og alt muligt sådan, ja. du er jo top ærlig jo, og det er sygt at sidde sådan her, og sådan lidt, okay, sygt, jeg blev bare for... Det plejer jeg bare aldrig at blive. Men jeg bare, vil... når man kalder en anden skat, så er det en done deal. Ja. Kalder de hinanden okay. skat? Okay, godt nok. Øh, det kan jeg ikke huske. Det tror jeg, jeg, har. Hun var hård. Jeg tror ikke, hun kaldte mig. Jeg tror, jeg kaldte hende. Ja, det har du <laughs> det. Men jeg har haft, jeg har haft en kasse. Jeg har haft en kæreste, hvor han var den der type, hvor kærlig kæreste. Hvor øh, jeg er helt rød i hovedet. <laughs> øh, hvor du er sådan, Øh, han, har bare været, han har bare været pæn og populær altid. Han var også model og sådan noget. Mm. Han har været pæn i folkeskolen. Han har været pæn i gymnasiet. Han var set, han lavede aldrig sin lektie, som han var for i alt, fordi alt var sådan, oh, han kunne bare snakke sig ud af alt. Ikke? Ja, mere altså. Han var råk <laughs> fordi han, han har aldrig nogensinde behøvet at være spændende. Fordi han var, han var jo bare flot. Oh. Og, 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 selv når han, altså sådan, de ting, han sagde, var jo ikke spændende. Du en legende. Men, men man var bare sådan, jeg kunne huske en gang, hvor han sad og snakkede med et eller andet med, at, om han havde så mange kendte venner, og bla bla bla. Jeg sad og tænkte sådan, luk nu og tag din tøj af, fordi jeg kan jo ikke bruge det her til noget. Jeg gider ikke at høre om, at nu skal du have lavet en eller anden ny tatovering med svampebob. Det er jo ikke spændende og at du kender en eller anden, der har en eller anden klub, hvor du har fået en hype-nøgle. Ja, altså jeg, jeg det så til? har også blevet fucking træt rigtig flotte piger, der er rigtig tomme. Men de er jo ikke spændende. Uh. De er jo ikke spændende, fordi de har, de har, ikke haft behov for at skulle være interessante og skulle underholde. Og det er jo derfor, at du ikke... Nu, nu skal jeg ikke se at være kvindelig, være der på det her grimme, fordi der er nogle meget, meget, smukke imellem. Men det er jo ikke... Det er jo de færreste af, det, af, af værterne, du ser som sådan... Om først så var jeg på Unique Models, og så var jeg dit, mm, og sådan er mm. det for det er næsten alle dem, der er her, det var dem, der har nødt til at skulle, sku fucking kæmpe med og næb for at få noget opmærksomhed i skolegården, ikke? Fordi vi ikke var de smarte. Altså... Derfor jeg har jeg personlighed, tror jeg. Ja, ja. Det de er jeg ikke der Men det var du mobbet, sikkert. Mit, shit var jo bare, at komme fra et hårdt sted. Du ved, kommet et sted, hvor jeg er den sorte for i klassen. Altså, ja. Jeg går et sted, hvor jeg er nærmest en af de eneste, du ved, der har udlandske forældre. Yeah. Og så det er det bare sådan lidt Hvor gik du hen? Ude Og så var det bare sådan lidt Lad være altså sådan Folk fuckede bare meget med mig holdt mig ude Og så var jeg bare sådan Og jeg var meget opmærksom Og skrev noget meget Flyvende og snakkede meget Blødes og smidt ud og sådan noget Så var sådan, at Hvis folk fuckede mig Fucker jeg bare tilbage Det var yeah. dobbelt op yeah. Det var min forsvarsmekanisme Og det? det er også noget Jeg faktisk skal lære I nyere tid Sådan at Det der med at vælge sine kamper det, det er noget af det stærkeste Du nogle gange kan gøre Det er faktisk ikke at sige noget jeg forleden spillede en padeltennisk kamp, hvor der er en eller anden ældre mand, der kommer sådan, du ved, jeg kommer lidt for sent, lidt bagstiv, og sådan sådan der, han har ikke engang sagt hej, forstår du, hvad jeg mener? Jeg har lige været på toilettet. han har bare, du ved, ikke? Og jeg var sådan, jeg bliver fucking sur, ikke? Og så var jeg sådan lidt, okay, træk lige vejret, tag det lige roligt, kiggede bare på ham, det var nok. Han vidste godt, hvad jeg følte, forstår du, hvad jeg mener? Og det er sådan lidt... Det, det, det du har set fucking scary ud, siger du? Ja, jeg bare kigget på mig og sagt, ja. Du ved, ja. inde i altså, sådan, mine øjne, ikke? Fordi det var hvad en opførsel, du kom med. Du ved, vi ja. kender ikke hinanden, du tænker, hej, du er bare sådan... Ja. Jeg kan slet ikke have sådan noget. altså, du... ja, det er meget min søster. Min søster, hun er, hun den fejste. Ja, men så i hvert fald, du ved, så, så Hvor noget, vi, til, at vi kunne snakke om, vi kunne, skal vi ikke lave en bog? Så kunne vi er i gang. Ja, ja. Ej, det hele kan vi... blive Ej, herfra, bare blive transkriberet her. Ej, bare, bare tæller, økket. vi et program, der bare ikke handler om noget. Programmet, der ikke handler om noget. Vi du skal bare... bare lave de der samtalebøger, det laver alle jo, når de, det gider, det? Jamen, når de vil tjene penge, men de gider at skrive en bog. Okay. Så sætter de så bare ned, og så snakker de, og så sidder der en eller anden bagefter, og bare sidder og skriver Arh, det hele noget. Det bedste. Noget. Ja. Jamila. Det er det Linde, der har lavet en. Sindssygt i dag. Vi nåede... Hvor... hvad nåede vi til? Øh, vi snakker Nå, jeg... om, gym. Ja, kan du bruge nogle af de der ting, de der hårde ting, alt det der, du har gået igennem til, du, har du brugt noget af det til, til, det, du laver nu og i livet og sådan noget? Øhm, det var faktisk den dybere mening med, ja. hvorfor jeg gik ind i det. <laughs> øh, helt klart. Jeg har en, der havde mig på, på, talentholdet, som vi også skal snakke om senere, men som kender mig rigtig godt. Og som nu også er sådan en... en, en jeg altså hele nu har jeg sammen som en form for leder. Mm -hmm. Han sagde på et tidspunkt, hvor jeg var sådan... Det, det kan du godt være det Han var sådan... At han, han siger, at jeg har en meget stærk Øh, sådan en med mine følelser. Ikke på den der måde, at, at hvis du siger noget hårdt til mig, så begynder jeg at græde, men på den der, at jeg er god til at sætte øh, sådan fingeren på, sådan, når jeg er i metroen, så gør jeg det her, og jeg gør det her, og jeg gør det på grund af det her. Øh, og det tror jeg, jeg har lært meget meget tidligt af ved at være altså et, et følsomt barn. Altså vokser man også op med at være sådan, okay nu er du ked af det igen. Hvorfor du er du ked af det? Du ved ikke, hvorfor du er ked af det. Okay, men jeg at du gør det her. Men så har du været inde og reagerende. Ja, det har ja. jeg nok på mange punkter. Jeg er, jo, jeg er jo stadig den der, min veninde, hun sagde, at, sagde, at vi sådan, at vi er jo en gruppe fuld af pigerne. Du gliser, kunne jo ikke? Sig, godt være følsom af alle de ting og være totalt udreagerende. Ja, det har jeg ikke været. Nej, det er godt. Min, min søster, hun var den udreagerende. Og så fik jeg jo meget hurtigt at vide, at jeg var, jeg var, jeg var, jeg var så dejlig nem. Ja, ja, okay. Og så havde jeg bare lyst til at få blive nem, ikke? Så det, du har lært, det er det, der, du lige har sagt. Ja. Okay. Så er der folkeskole, så er der gymnasie, så ja. vi, har, vi har lært ret meget om dig. Ikke? Ja. Så øh, på et tidspunkt, så, så vildt nok alligevel, så tænker du faktisk, at du gerne vil være vært. Jeg kommer, Hvordan finder du ud af det? Jeg tager på højskole lige efter gym. Der er ikke særlig mange, der bliver værter, som gerne vil være det jo. Nej. Det er folk, bliver det jo bare jo lige pludselig. Ja, jeg, øh, det er sjovt, da jeg gik 3. af. der havde vi sådan en øh, studentermedhjælper. Ellers lige en, øh, ja, eller sådan en studieretningstype. uddannelse kan til hvad, det kan man jo ikke. Øh, det er ikke noget, sådan, der minder om det. Man kan uddanne sig som journalist. Der, ja, der, der er der ikke noget værts-træning på den måde. Det er der ikke, nej. Men jeg sad bare lige og tænkte over ja, det sådan der. det at... kan du ikke. Det tror jeg ikke, du kan. Man nej. burde faktisk lave sådan en kreativ uddannelse for en, nogle bestemte former ja. for vært. Men jeg tror lidt, det er det, jeg er gået på. Er selvom det, det? ikke er alle, der ender med at være værter. Ja. Okay. Men, man jeg hører om det. jeg faldt bare, at jeg gik i... Vi havde sådan en studieretningstype forbi i 3G. Der var sådan, noget, vi vil lave bagefter. Og jeg fandt det for ikke så tid siden, da jeg så jeg gjorde rigtigt <laughs> ja, Jeg influence, hej Ja, astronauter. Yeah. Øh, men det er jeg gjorde <laughs> rent, Og der stod der sådan en lille boks ned og spurgte så sådan, hvad vil du gerne være? Og der har jeg skrevet, øhm, jeg vil jo egentlig gerne være vært, men det kan man jo ikke blive. Så var der Janteloven igen, ikke? Yeah. Så jeg vil godt være trættelægger eller et eller andet. Okay. Altså, så begyndte jeg bare med det samme at tænke praktisk. Sådan, jeg kan ikke være værd, men hvad kan jeg så være inden for værd? Du vidste godt, ting? hvad det var, hvad det betød til rettelæg og alt det der. Fordi ja, det, jeg, jeg havde undersøgt de der... alle de der ting. Okay. Altså, jeg vidste det jo jeg ikke, hvad noget ville. af det, der betød. Da jeg efter mange år har lavet interviews og alle mulige og sådan noget, så ja. jeg kunne jeg sige til rettelæg og redaktør, altså, hvad laver de egentlig? Ja. <laughs> det er nogle flotte ord og sådan noget, men hvad ja, laver de? Altså hvad er deres jobs? arbejdsopgave? Du har forstå, der gik, der gik på Ørestad Gymnasium og tog metroen om morgenen, jeg var flere gange om ugen, hvor jeg stoppede ved DR-byen, ja. og bare lige stod på metrostationen og kiggede ud på DR, og var sådan, der vil jeg arbejde. Og nogle gange så prøvede jeg at stå på sådan en, en interessant måde, i håb om, at der kom et eller andet ud fra DR, og var sådan, du nice. Men det der, du det hjalp meget til at være her jo. Det er jo ja. det, man kalder den helt gode law of attraction. Ja, jeg har manifesteret det. Ja, det ja. tror mig, meget, ikke? meget af det, der, det gør sådan, at ja. man... At man øh at man kommer til en ja. steder altså sted. Ja. For, for 10 år, da jeg startede, der har jeg for 8, 9 år siden en to-do-list, den er stadig på min bærbar, mm. hvor der faktisk står rigtig mange af de ting, jeg har gjort de sidste 9 år. Ja. Det, der står også dato på, hvornår ja. den er skrevet. ja Men det har vi også lavet mange gange, men vi skulle skrive, det, hvad vi ville lave. Ja, men tro mig, ja. det, det, det gør noget. ja Og det er også derfor, men, det er farligt med det der, med jantelov og alle ja, det der ja, ting. Ja, vi er, sådan jeg er noget, så, så dårlige til det. det. Det kan mange gange fuck, men ja. Ja, du står der. ja. Jeg står der, jeg drømmer om det. Jeg ja. tager på højskole. Mm. Og blomstrer endnu mere. Øhm, okay. Fordi der skal du ikke engang tænke på lektier længere. Som en du? Øh, ej, ørn. Øh, øh, altså, det kørte bare. Jeg lavede alle mulige mærkelige ting. Helt tiden op og underholde. Jeg lavede sådan noget hit med højskolesangen, hvor jeg havde fået en eller anden, der hed en tysker, der hed Ylva, okay, til at sidde og spille klaver. Det bare der. Kørte bare. Alt Kreativiteten alt derude af. Fuldstændig. Ja. Øh, og hvor jeg husker, så sad jeg, jeg havde kemik som hovedfag. Øhm, der sad jeg pludselig og lavede noget kemik, hvor en øh, ligesom sagde til mig sådan, hvorfor søger du igen ind på talentholdet? Du skal jo være vært. Og jeg var sådan, ej, man kan ikke være vært. Vidste du godt, hvad det var, det er? Ja. Jeg har aldrig hørt om det. Okay. Og så gik jeg ind. Og, og hvad det. er det? Øh, talentholdet er en toårig praktikuddannelse, udelukkende DR. De har haft den siden 70'erne. Mm. Øhm, og det er sådan en, hvor du bliver... Mm, det er sådan en svende, sådan, Du, du kommer ud på forskellige reaktioner. Du har nogle mennesker, vi kalder det tit sådan talentmor og talentfar, som sådan hele tiden har fat, har fat på dig og sådan, er med til at undervise dig. Og så er du kun omkring 4 til seks mennesker øh, hver andet år. Øh, jeg kom ind i 15, og vi var 1.200, der søgte, og vi var fire, der kom ind. Ja. Øh, gennem videooptagelsesprøver og samtaler og en tre-dages fuldstændig vanvittig optagelse. Og det er folk, der ikke optag. har noget CV, sådan der mm. rigtigt, det må man ja. må ikke have, vel? Eller de må man leder, gerne have? De vil helst have folk, der ikke allerede er uddannet journalister. Jamen fordi, hvad med sådan noget med for eksempel jeg er jo ikke uddannet, men jeg har lavet ting for selvstændigt og sådan noget. Vil jeg kunne søge? Du kunne sagtens søge. Altså, alt, alt kan jo godt søge, ikke? Ja. ja. Øhm, men de prøver jo at finde dem, som ikke er blevet fortalt, hvordan man skal lave det. Ja, ja. Fordi DR har jo brug for rigtige journalister som ved, hvordan du laver et rigtigt interview. Mm. Men de har også brug for typer som dig og mig, mm. som ikke har fået at vide, så gør du dit, så gør du det, så, mm. så gør du dit. Men som bare kan sætte sig ned og bare gøre det på deres egen måde. Mm. Fordi du skal have diversiteten, ikke? Mm. Øhm, men jeg, der fik jeg ved på højskolen, så gik jeg ind, og så søgte jeg på det. Og så stod der, at de... Der har det været så december eller sådan så stod der, at de søgte fra maj af. Og så gik jeg i gang med at søge fra maj. Og skulle til samtale. Øhm, og skulle videre til optagelsesprøven og holde det helt hemmeligt for min familie. Fordi mens der var jeg startet på uni, øh, fordi jeg vidste, at det var det, mine forældre nok helst ville have. Afsluttede du uni? Ja, jeg gik der tre uger, <tryk> og så kom jeg, så kom jeg jo ind på talentholdet. Øh, hvor mine forældre jo bare var bare mega glade. Det det der med, at jeg har altid været bange for at skuffe mine forældre, og hver gang, at jeg har gjort noget, hvor jeg tænkte, nu skuffer jeg dem, så har de bare været altså, overraskende stolte. Ikke? Mm. Så jeg, jeg har ikke noget at have det i. Hvorfor at de ville du egentlig arbejde på DR, og hvorfor tog du det der? Oh. Det, det, jeg synes, det er svært at snakke om, uden at, at der er nogen, der kommer til at tro, at det DR har betalt mig for at være med, ikke? eller for at sige det. Nej, lad os ikke det. Du virker jo meget ærlig, så det er ikke fordi, at, nej, jeg, men jeg, at de bliver glade, tro mig. Ja, de bliver, jeg er en rigtig DR-varen. Jeg synes bare, med, sådan TV generelt, mm. men DR har jo bare altid været de store, ikke? Det var monopolet. Mm. Det er dem, der har Melody Camperi. Dem, der havde X-Factor til at starte med. det er Dem, der har TV-avisen. Mm. Ikke nyhederne, men TV-avisen. Mm. Øhm, der er bare et eller andet sådan grand old lady over DR. Mm. Det er det, folk elsker. Deres. Det er også det, folk hader ved DR. At det er det gamle. Øh, det bliver kørt på, på en bestemt måde. Ikke? Ja, og, øhm, og så får det rimelig mange penge. Det... Og så får det rimelig mange penge, og du skal betale licens for øh, det, er det ja. og du må ikke selv bestemme, om du vil betale. Bla, bla, bla. Ja. Men jeg tror bare, for mig der var det bare sådan de havde bare lavet så mange ting, jeg bare synes, det var fedt. Og jeg var sådan, her skal jeg bare være. Og da jeg søgte, der var det at tre år, og de begyndte at blive store, og de havde fået Petra og sådan noget. Og Petra lavede jo desværre alle de programmer, jeg drømte om at lave, ikke? så øh, var det Men jeg var bare sådan, der skal jeg bare fucking være. Altså sådan, jo, jeg ville også være glad, hvis jeg var ind på TV2 i stedet for. Der er bare et eller andet. Og på talentholdet, altså det er jo sådan noget, Michael Berlesen og Mads Brygger har gået der, og Drenge fra Angor og Simon Jul og sine molde og altså sådan, you name it. Øh, var grænsespektrum egentlig noget med det eller mm, åh, det har jeg faktisk lidt tvivl om. Det kan være, at de har også en satire Det er helt, fordi, i grunden til at nævne ja. der er alle de navne, du nævner, ikke? Ja. Jeg har ikke lyttet til noget af det. Nej. Det sådan, at jeg har næsten ikke nogen inspirationskilder for Danmark. Og det kan godt være, at lyde arrogant og sådan noget, ikke? Men for mig er Luna måske er en af dem. Det er med sportsligt og sådan noget, ikke? Ja. Og så Clement måske. Fordi jeg synes bare, han er fucking Ritterne. kølig, og han afbryder hele tiden. Han er ja. bare meget skarp og sådan ja. noget. Og så ved jeg ikke, om jeg har flere. Så så hvad mener, sådan, hvis jeg virkelig tænker mig om så. Og det er også derfor, jeg tror, at det, jeg har lavet gennem tiderne, har været meget anderledes. Mm. Fordi jeg ser ikke inspiration af det mulige andre steder. Mm. Da vi lavede sig i dag fik jeg heller ikke inspiration nogen steder fra. Mm. Du ved, man skulle tro det. Mm. Det var bare sådan, man, jeg ville lave et program, som jeg gerne ville se. Det er meget interessant. Ja, yeah, men jeg... Og det er bare underligt, er ikke... fordi var, for dig, du så sådan... Wow, du var, jeg kan godt forstå folk. For nogle jamen gange, jamen når der ja. bliver nævnt nogle danske navne, som du var celebrities, ikke? Nogle gange, jeg sværger, jeg siger, jeg ved ikke, hvem det er. Nej. Du, du tænker, jeg Altså sådan, jeg er opvokset in the hood. For så hvad jeg mener sådan der, Det var, <laughs> altså, vi plejer ikke at kende nogen af det, ting, det, Forstår du, hvad jeg mener? Vi synes ikke, ting er sjovt. Det var, det var det ligesom, ligesom rap, dansk rap. var jo nice, dengang jeg voksede op. Nej. Så, det var sådan et, er du nørd, eller hvad? Men jeg tænker bare, at det er nice, at du har en, som, som du har som inspiration. 100. Fordi mit, mit problem Man, er jo, at jeg har jo ikke, jeg har ikke nogen værter, hvor jeg er sådan... Øh, jeg minder om dem, eller jeg vil være som dem Jeg, det er ikke, jeg ser ikke sådan At jeg er enormt unikt Men det er bare sådan, jeg har ikke øh, Især nej, nej, men det der hele men der er jo at du er der, hvor du er Fordi ja, hvis du men, bare minder om nogen bare, eller vej Så vil du ikke være der, du er Nej, men, men det, det, er det bliver også bare yderligt kompliceret At jeg er en kvinde i alt det her ikke? Fordi der er det meget sådan at at tit meget sådan, To forskellige ting ikke? Hmm. Enten så de kritiske Mm. Men hvor folk også er sådan her, oh, om hun er skrab. Mm. Ej, men Sine Molde, hun er så skrab. Mm. Men altså, hun er også virkelig dygtig, virkelig sjov, hvis man, men hun, er hun hun skrab. Hun er en skrabbe. Og så er der dem, som øh, bliver hyret til at, at være sådan, øh, sådan, medverden til den sjove fyr, hvor de så bare skal sidde og grine, ikke? Og være sådan, ej, du så griner og bla bla bla. <laughs> og jeg kan huske, på et tidspunkt, der jeg havde gået på den i et år, der var en, der sagde til mig sådan, du er lidt du er lidt den kvindelige Simon Jul, hvor jeg var sådan, hvad fuck skal det betyde, ikke? Uh, det øhm, nice. Ja, men, men, men ja, vi minder ikke om hinanden. jeg nej, synes da ikke, nej, vi nej. ligner hinanden. Nej, nej. Øh, men, <laughs> men, men det var bare sådan lidt... Øh, og jeg synes, det har været sygt svært nu, fordi nu har jeg fået et program, som, som er så meget mig. Mhm. Men der er faktisk sådan, vil du, godt lave, vil du lave noget tv bagefter? Hvad vil du godt lave? Så jeg er sådan, I don't fucking know. Fordi jeg har ikke nogen, hvor jeg er sådan... Jeg minder jo ikke om Petra for det her mm. træk, Så jeg kan jo ikke sige sådan, hvad vil Petra lave? Hun har bachelor, så vil jeg godt lave noget af bachelor. Altså sådan, øhm, jeg har ikke nogen, hvad jeg siger sådan, jeg kører bare den her rute. Så nogle gange, der er siddet ja, med nogen skal... og været sådan, nej, jeg ved det godt, men jeg gad fandme godt at sige til folk, jeg kan godt lave det her, det her, det her. Øhm, og på det punkt, der skal den dybe tallerken jo lidt opfindes hver gang på ny, ikke? Man skal bare gøre det, mavefornemmelsen siger. Ja. Altså, jeg går jo altid, det går, det er, jeg går altid til venstre, når folk går til højre. Er det ikke for stress? Ja, det er det ikke for mig. Det er det, vi snakker om. Du går fast faste rammer, og ja. fast arbejde, faste timer og alt det der. Jeg, hver gang jeg har lavet noget, som går godt, så stopper jeg det. Vil du ja. høre noget, jeg tror, du kommer til at synes, er fucking kedeligt? Ja. Øh, jeg jeg, jo sådan, jeg har jo lavet mig selv, at hvis det på et tidspunkt bare hele går sådan i stampe, og der ikke sker noget på mit arbejde, mm. og de ikke kan tilbyde mig nogle fede ting, mm. og jeg kan mærke, at jeg er nødt til at gå, så skal jeg, jo, så skal jeg bare sige fuck it all, og bare skride, ikke? Mm. Men de sidste halvandet år, der har jeg sat øh, halvdelen af min løn til side hver måned, til, hvis jeg går selvstændig. Bare mm. just in case. Det mm. er iskøveligt. Er det okay? Ja, det er Er der okay. nogen, der siger, det er fucking kedeligt? Det er da ikke kedeligt. Hvor er kedeligt. Det er meget at planlægge sig ud af at skulle sige, fuck it all. Nej, altså, det er meget mig, der springer ud på, vi, af et fly, men på, så har jeg pakket det hele forvejen. Men, ja, men Du skal tænke på, at vi laver en tid, jo, hvor det, hvor det har aldrig har været nemmere at, at blive et eller andet. Mm. Du ved, altså, du ved yeah. vi har internet, vi har YouTube tutorials, vi har du ved, ting, man kan tilmelde sig til sådan nogle kurser, og så blive lærer det, man har lyst til at lære. Mm. Så længe man har lyst til at sacrifice tid, yeah. det, det er tid, det handler om, og, og passion, yeah. så kan du blive rigtig mange ting, eller lave rigtig mange ting, eller blive selvstændig, eller blive hvad end du har lyst til. Vi lever i en syg tid. Yeah. Altså. Jeg vil bare... Oh, hvis jeg listen. kan på 40% med 5-6 års angst og stress, ikke nogen penge, mor der er fucking i min far er pensionist. aldrig ja. skal give penge, siden jeg var 15 år derhjemme, ja. du ved, som om dobbelt op, moms og skat og alle de her ting, og jeg ved ikke, hvad jeg ikke kunne fortælle dig mere ting, som jeg aldrig taler om i min podcast, fordi jeg taler ikke så dybt om mig selv, du gør jeg det bare på grund af dig, ja. for at inspirere andre, hvis jeg kan, så kan, altså, ja. tro mig, så kan folk godt i Danmark, når vi har alt det her velfærdssystem, og hvad, hvad vi ikke har af ja, ja. ting, ikke? Du får fucking penge for at gå i skole, du får fucking altså, gratis øh, hospital, du får bistand. Altså, hvad ja. fuck er det for noget? Altså, du får ja, jeg, elsker, jeg elsker Rønne, hun valgte i en alder af, hvad, er hun, i 40'erne hmm. eller noget andet, at være sådan, jeg vil godt begynde at studere dansk. Studere dansk? Ja, hun har, hun har været vært ja. 100 år, hun har været x-faktor vært. Ja. Begyndte at starte om på uddannelse. Ja, hvorfor ikke? Det er, da heller, ikke. det er også en anden Det er, anden er ting. dansk eller litteratur, ikke... eller et eller andet, hvor jeg bare var sådan Jo, det er fedt... heller ikke for sent. At, og at, altså, den skørste, ikke? Min far, han har lige skrevet en bog. Har han det? Ja, han har skrevet en bog om sin bedste ven. Sådan, hvor mange ting han har gjort for andre mennesker. Ej, han hvor er forfatter nu på CV, som har været 64 år eller sådan noget. Forstår du, hvad jeg mener? Ej, hvor cute. Er det ikke, er det ikke sindssygt? Hvad har... hvorfor har han skrevet en bog om bare sin ven? Fanden, han, han tænkte bare, at han ville gerne skrive en bog om ham. Fordi han synes, han er så fantastisk et menneske. Ej, og nu... Og så kom der 150 til hans bogreception og alt muligt. Altså, det var... Jeg er totalt, altså, det er stolt. Ej, det er en det syg cute. ting, ikke? Sådan, jo. at han har skrevet den på serbisk. Dine øjne, de også ja, på sådan en særlig så måde, når du siger det. det er måde, fordi, du var, Du skal... Ja, åh, det er en anden snak. Men du var... <laughs> jeg har altid... Du var det ens forældre, ikke? Man ville jo ja. gerne være stolt af sine forældre. En ting, er, at jeg er stolt af, som hvor gode mor og far de er, mm. eller... Hvor øh, kærlige de er, eller hvor meget de har lært en, men man vil også gerne nogle gange kigge på sine forældre og sige, okay, så snak højt om sin far, og sige, du, i stedet for at sige, min far er førtidsventionist, at min far er, er, er for eller har skrevet en bog, eller min mor det der, du, yeah. du Det kan jeg jo ikke gøre, fordi så sådan, at det lyder jo ikke sejt at sige, at min mor arbejder som rengøring. Forstår du, hvad jeg mener? Jamen, det er også bare trist, at så det skal det klar, være sådan. Det er det, men det er sådan, at verden er, i hvert fald Det er jo heller ikke, fordi jeg, jeg vil have det, jeg vil for, for alle i verden helst have, at du ved, de laver noget, de ordentligt godt kan lide, yeah. ved. men ærlig snak, jeg spiller ikke engang en tom, min mor kan godt lide at gøre rent, det er rigtig underligt, yeah. altså hvis der ikke er rent, så får hun stress, <laughs> forstår du, hvad jeg mener, sådan der? men forstå mig ret, det er jo ikke det, du ved, altså men altså, ja, det her, det er en helt anden snak, ikke, yeah. ved. Ja. Du jeg fucked var bare... up, var det, du er rigtig fucked up, fordi du du, du så også hverdag interviewe, så du ved godt, hvad du skal sige og, og stille spørgsmål. Jeg var aldrig blevet undervist der. i det. Nej, men det står ikke, du var sådan der, du, andre ville jo bare ikke stille mig det spørgsmål, som du lige du, du siger det der med at din øjne, ikke? Og så begynder ja, fordi man jeg, og jeg, jeg, jeg jeg det. Jeg skal bare holde min kæft. Ja. Yeah. vi skal tilbage til dig. Yeah. Jeg elsker det her. Først og fremmest vil jeg bare lige sige, at øh, jeg skal begynde at lytte meget mere til det, du laver. Mm. Alene, at du har nået af mødt dig sådan der ægte som menneske. Mm. Fordi mange mennesker kan godt fake alt muligt på kamera. Og være sådan en, nu er jeg værd mm. Eller nu jeg er jeg et eller andet. Og det plejer jeg godt at kunne se igennem. Mm. Men øh, så jeg synes det er fedt. Jeg synes, du det er, er godt. rigtig godt at møde dig. Du sådan der, vi skal 100% ud og have en, en øl eller to. <laughs> ja. Måske lave noget på et tidspunkt. Det må vi ja. se. Øhm, du starter på DR. her. Mm. 20 år. Ja. Og så har du været her i lang tid. Kølingklubben. Øhm, den kommer i 2018, ikke? Ja, det er 22. Ja, Med Christian. Ja. Det er jo et psykopopulært program, ikke? Jo, oh, det tror du, mig. Hvorfor tror du, det er så populært? Um. Og hvordan... Nej, faktisk to spørgsmål lige efter. Ja. Hvordan finder I på, at I skal lave det? Altså sådan, ja, hvad det er jo brainstorming der... og omkring yeah, det, og hvad er det for nogle proces, Og hvorfor tror du, det er så populært? Ja gratis taletid, fordi den ja. kan tage rigtig lang tid, den her. Ja, lad os starte med det nemme først, for hvordan det kommer til. Øhm, helt kedeligt. Jeg er jo færdiguddannet på talentholdet, og gik rundt og lavede sådan ikke rigtig noget. Og så får vi en ny chef, som er sådan, jeg lukker det her eftermiddagsprogram, og der så kommer et nyt program, der skal være til de unge, 14-16, og der skal være en kvindelig vært. Fordi det var bare mandeværter, mandeværter, mandeværter. Der var, der var sådan absurd få kvinder. Så jeg er teknisk set en, en kvote kvinde, ikke? Det der skal være en kvinde i verden. Der er Hvordan ikke noget for kvinderne. Det øhm, er har det okay med. Eller det er sådan, du forstår. Når, når, jeg, nu ser jeg mand, det passer ikke, for så distancerer jeg mig selv. Da jeg startede på DR på B3, jeg skulle min første praktikting, da jeg gik på talentholdet, det var også på Gandhi, så var sådan et stort form af deres program, ikke? Christian Fuglendorf og David Madden. eller. eller. Øhm, jeg kommer ind som en 20-årig pige, øh, med ring i næsen, og med og mellem tænderne, ind på en reaktion, hvor det bare er mænd, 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 Og det kan de jo ikke gøre for. Men jeg følte allerede der, at jeg havde sådan en, fuck, nu skylder jeg. Så nu kommer jeg her, og er en kvinde, og er besværlig, og jeg har nok taget en plads for nogle andre, og når nu skal igen de så have mig, i stedet for at have de to andre mænd, som er på, på talentholdet, og bla bla bla. Jeg begynder bare med det samme, og være sådan, at jeg er nok besværlig, og dit og dat. Øhm, og da jeg så får mit program, så får jeg jo, jeg, jeg får jo chancen, fordi de skal have en kvinde. Øhm, og det er ikke, jeg tror ikke, og ved du hvad, jeg havde aldrig lavet et program med Christian, hvis de ikke havde sagt, at jeg skulle være en kvinde. Fordi vi blev sat sammen til den casting. Og jeg tror ikke, Christian og jeg, vi var ikke venner dengang. Vi var praktikanter samtidig, men vi var ikke venner. Fordi vi, vi, vi passer jo ikke særlig godt sammen. Vi har så bare lært at danne et venskab på trods af det. Ikke? Men Christian, han havde jo ikke, hvis han havde fået muligheden, så havde han jo ikke sagt, at mm, jeg kunne så godt tænke mig at lave et program med den her kvinde, som jeg ikke snakker særlig godt med i forvejen. Så havde han jo lavet det med en af sine drengevenner. Det er jo naturligt. Øhm, så på det punkt Der er jeg jo taknemmelig for At At jeg har fået lov Og det er også det Som altså undersøgelser jo viser at Når du først siger at Der skal nogle kvinder Ind i den her direktion mm -hmm. Så begynder de kvinder Også at høre kvinder Og så begynder det At komme lidt På et eller andet tidspunkt mm -hmm. Men det er aldrig fedt At være den første kvote kvinde mm -hmm. øhm, Men de ser Der skal være en kvinde Der skal være en mand Det skal være til unge 14-16 Bum Jeg kommer til en casting øh, Og det første jeg siger Til den her dummy vi laver Den et altså testprogram det første, jeg siger til Christian, det er, hvorfor har vi to aldrig snakket sammen? Og så blev jeg sådan helt akavet. Og helt stille. Og hvor vi så nødt til at have en rigtig snakker Fordi vi er jo nødt til at adressere elefanten i rummet, ikke? Men han kan ikke lide mig, fordi jeg var sådan en dum københavner med ring i næsen. Og, øh, og han synes, jeg virkede pisserød og alt muligt. Og jeg kunne ikke lide ham, fordi han var sådan en dum jøde, som virkede meget, meget borgerlig, ikke? Så var det sagt. Fint. Og så derfra kunne vi begynde at at fokusere på alle de ting, vi havde til fælles. Og han havde jo lavet radio inden da, øh, så både så praktikanten, og så sådan en halv, som ikke praktikant, og alt muligt. Øh, men så gik vi ligesom i gang, og så var med cheferne med det samme sådan her, godt, hvad skal jeres program handle om? Fordi dansk og bingo var lige startet, og det var sådan meget formateret. Så gør vi dit, så gør vi dat, så er der bingo. Og de var sådan, hvad skal jeres være? Hvad skal I gøre? Skal I også trække nogle sidder? Skal I også spille en sang på en eller anden måde? Blablabla. Og Christian han blev bare ved med at holde fast i, vi skal have lov til at snakke. Og vi skal have lov til at gøre det på vores måde. Og vi skal have lov til, at det udvikler sig. Og det var en fucking kamp. Fordi de var sådan, nej, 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 nej. Fordi hvad nu, hvis det ikke bliver sjovt? Hvad nu, hvis det ikke bliver godt? Hvad nu, hvis lytterne ikke forstår dig? Og han var sådan, det skal nok du. I skal bare give os tid. Og det endte så med, at kompromiset ligesom blev, at vi så skulle ud i Og jeg fucking hader den navn. Jeg synes, det er så pinligt. Men at vi skulle ud i fordi det var til kønningbørn. Fordi så kunne cheferne høre op være sådan her, Godt, det er et public service program, fordi så er det køllingbørn, der adresserer problemerne blandt køllingbørn, bla bla bla. Ikke? Men det var bare et fripas for os til ligesom at være sådan, øh, gør jeres ting. Og så gik der virkelig kort tid, og så begyndte det bare at gå godt. Det var fucking underligt. Var det, gik det dårligt i starten? Øh, I starten mod så jeg at der er mange sådan der, rigtig at tænke, meget hate. går i starten. Ja, øh, Især hvis det er anderledes. Ja, jeg modtog rigtig meget hate, fordi Christian inden havde sendt et program med en fyr. Og så blev det program lukket, som de elskede, og nu kom hen og killing ind. Så det, de sagde. Their words, not mine. Hvorfor skal vi høre på den og Killing? jeg snakkede jo også om kvindeting. Hvorfor skal vi høre på sådan nogle kællingproblemer? vi vil have ham her tilbage. Vi vil have det her program tilbage. Altså, der var så meget af det der, de første to måneder. Men de typer, de har enten lært at skifte kanal eller lukke øjnene. fordi det, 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 stoppede på et tidspunkt. Ikke? Og jeg tror efter, vi startede i januar, i mm, slut maj, der var vi på Jelling Festival fra Senderfra. Og det var første gang, hvor jeg opdagede sådan, hvad fuck for Det var sådan noget, vi kom i der -bilen, Og det var, det var sådan kendt for, at Festival er der bare efterskoleelever over det hele. De begyndte bare at råbe og skrige. Åh, Maria, åh, græsser, åh, i klubben? Det er hen med Dumbo, det er med Dumbo. Og der begyndte vi bare at være sådan her, hvad, hvad vi skulle sende fra sådan en campingvogn. Og der var ikke nogen vagter for eller noget, fordi vi også to to på tre det plejer ikke at være et problem. Folk prøvede at kravle ind i campingvognen sådan Vi endte med at sidde øh, i sit indhegnet sådan backstage område med den der fucking campingvogn bag sådan nogle hegne, øh, hegn sådan fuldstændig rystende af angst, fordi det bare havde været så overvældende, ikke? Så det var ret hurtigt, at det begyndte at gå, øh, gå rigtig godt. Og også, også lidt for hurtigt. Altså jeg synes, det har taget mig, vi ser det i tre et halvt år nu, det tog mig i hvert fald et halvandet år at komme over det, at, at begynde at blive genkendt. Sådan, det har været sådan en kæmpe paranoid ting for mig. Det der med sådan... Og det er, taget, du ikke, det er svært at snakke om, fordi det lyder bare så fucking krukket. Men det er sådan... Du ved ikke, hvor meget din anonymitet er værd, før du mister den. Du, du, du tænker ikke over, at når du kører på din cykel, og du kommer til ups og kører for rødt. Det er fucking lige meget, fordi folk ved ikke, hvem du er. De ser dig aldrig igen. Du kan gå i svømmehallen. Folk kan se dig nøje. Det er lige meget, de ved ikke, hvem du er. Du kan sove i telt på Roskilde. Det er lige meget, folk ved ikke, hvem du er. Når, du, når det pludselig bliver hævet væk fra dig, øh, det er fucking underligt. Og i starten var jeg så paranoid. For jeg, jeg havde sådan en, når folk gik, og, og, de kigger mærkeligt på en, så med det samme, så tænkte jeg med hjernen, okay, de kan genkende dig. Kan de lide dig? Kan de ikke lide dig? Hvad synes du om dit program? Og, og. så kom Janne Lovn samtidig. Hvem fuck tror du, du, er? Selvfølgelig kigger de ikke på dig. Det er nok bare, fordi du har en gammel sko på, eller whatever. Så sådan, det, det kørte bare hele tiden. Øhm, og jeg, kunne, jeg, snakkede med nogle mere gavede værter, som var sådan, jamen det er jo dit liv nu, og du skal jo vente til, at du kan ikke længere tage i byen. Øh, du kan ikke tage på Roskilde Festival. Øh, når du skal ud og rejse, så skal du sørge for at rejse på nogle øh, eksklusive hoteller langt væk fra alle andre, fordi det bliver bare værre og værre og værre. Og jeg har ligesom opdaget, at så slemt behøver det slet ikke at være. Men det har, handler også om, øhm, hvad du selv gør det til. Altså for et par uger siden, der valgte jeg at tage svømmehandel for første gang i 100 år. Og jeg var sådan, fuck it, om nogen ser mig nøgen. Altså jo, jeg har, også, jeg har også nøgen under det her tøj. Sådan må det være. Og så længe de ikke står og tager et billede af mig og sender til Ekstrabladet eller et eller andet, så, så må det være sådan. Øh, jeg, jeg gider ikke øh, ikke at skulle tage på Roskilde Festival. Det kan godt være, at fællesbadet nu er blevet for meget, selvom det ikke var det inden program. Men jeg vil stadig have ret til at, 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 at gøre de ting, jeg gjorde før. Også selvom at folk tager billeder af, uden ud at man ved det. Eller hiver i en, eller et eller andet. Og folk gør det jo ikke af en ond mening. De, 99% af alle dem, jeg møder, er jo supersøde. Det er jo mest, at der er alkohol indblandet, og det kan blive rigtig underligt. Sådan, jeg, jeg, gik øhm, på en for fest for to år siden, hvor der var sådan et par, der også havde været fulde, men sådan, de ville gerne have kontakt til mig. Og sådan, jeg, jeg, var gang med at høre en podcast, og jeg var bare fucking træt, og jeg var sådan, jeg, jeg, var gået forbi dem, da de havde sagt noget, så jeg var sådan, og det er også akkurat, at vi skulle begynde at vende sig om, og være så så hele vejen ned af elevatoren ned til metroen, eller rulletrammen, der kaldte de på mig, som om jeg var en fucking hund. At de var bare sådan, Maria, Maria, hallo, Maria, Maria, kom her, Maria, Maria. At, altså, hvor jeg, var, jeg pludselig blev så fucking vred. For jeg var sådan, åh, oh, jeg, jeg, I mener det sikkert godt. Men, men, lige nu, der behandler I mig bare ikke øh, særlig værdifuldt. Mm. At jeg var sådan, jeg følte mig fra virkelig sådan, øh, som sådan en hofnar. Hvor jeg var sådan, jeg har ikke lyst til at underholde lige nu. Jeg er træt. Øh, jeg, jeg, synes ret tydeligt med mit krossprog, at jeg, at jeg afviser jer. Og så står jeg kalder for mig på den måde. Det er sådan nogle ting, jeg har jeg skulle vende mig til, ikke? Øhm, Men så er det du sagde med, hvorfor et program er blevet populært? Øh, jeg tror, vi har fået en fucking god start, vi har fået nogle virale videoer med det samme. Kredserne øh, er, vi, vi er jo helt vildt forskellige, men har formået alligevel at få et sådan stærkt venskab, mm. øh, som bare spiller fucking godt, fordi så kan vi ramme begge typer, ikke? Øh, og han er sådan rigtig dygtig til sådan det satiriske håndværk. Så gør vi dit, så gør vi dat. Det kan lyde vildt åndsvagt, men han, han, kan jo, han kan jo sidde helt alvorligt og være sådan, vi skal ikke spille den her protolyd her, fordi så giver vi punchline væk. Ah, ja, ja. Det er bedre, hvis vi først... Altså sådan helt så, han, så I blander jeg meget i, i klippene, eller hvad? Ja, ja det er, vi, det, vi er jo tre mennesker, der sidder og laver det hele. Og vi, det er Christian og jeg, der sidder og skriver hele menuen. Det er sjovt, hvor meget det betyder, når, når, man, når man begynder at blande sig. Ikke? Jo, jo, Fordi men vi... altså, folk tror jo, folk tror at vi møder ind 10 minutter i to, og sender går hjem igen. Vi møder klokken 9 om morgenen, og sidder og skriver hele dagens program, og sidder og snakker om de der ting. Er det sjovt, hvis vi ser det her, skal vi sige målgruppe, eller skal vi sige det her? Hvad fungerer bedst? Hvordan kan vi bedst nare lytterne over til at falde i den her humorfælde? Yeah. Men det er jo, folk tror jo bare, at de nogle gange bare så snakker. Altså, du, der, og det er jo altså, det, der er meningen. Det er det, der var sjovt med sat af, jo. Altså, det der program, der, det var det samme. Mm. Vi Vi flugnede alt. Ja. Yeah. Altså, vi snakker alt fra yeah. teksten til, hvornår det startede. Var det 0,5 sekunder her? Yeah. Nej, det er svært, fordi du, så mister du O I. Yeah. Alt var sådan noget. Yeah. Og det gjorde jo også bare sådan, at vi havde sådan noget helt hjernedød, sådan noget 80.000 organiske Uh, vi var organisk uden at booste, uh, per post gennemsnit på yeah. Facebook, der algoritmen var det på det dårligste yeah. det er altså meget mere end Champions League og alle mulige andre yeah. ting de havde ude hos TV3, altså somimanden derude han var ved at altså, <laughs> han var sådan der, der var sådan nogle krav for metal, ikke? Yeah. hvor vores så var bare sådan der bang, du ved, ikke? og det tager mig bare tilbage til det der med hvor meget det betyder det der med at ja, man kan lave alt muligt, der virker sjovt og sådan noget og ballade. Yeah. men for at det virkelig bliver rigtig godt, så skal der også arbejdes i detaljer. Mm. Og det kan man bare ikke nu om dagen med detaljer, fordi alle har så travlt. Yeah. Der skal nyt afsnit, der skal nyt dit, der skal nyt yeah. dat og u uh, og i. Og, ja. og så er der nogen, der ikke er lige så passionerede på arbejde, som du er omkring det, og de vil bare gerne ordne det. Og så er det sådan, det kører helt sådan Det er derfor at man skal bare være glad for, hvis man har nogen, og man kan mærke nogen, som er sådan lidt perfektionistiske, mm. ser tingene som sit eget, og det, du ja. ved, det har jeg virkelig haft rigtig meget på mit hold. Ja. Du ved, på har det og, Du, du ved på, også på øh, søndag. Og så nogle gange, så når der kommer nogen, som ikke er sådan, så kan man bare se det i produktet, du ja. med det samme. Men det er jo det der med, øh, altså det er jo et håndværk, og du ja. det er jo ligesom, hvis du ser en serie med en, <clears throat> en rolle, der er fucking godt skrevet, så tænker du ikke over din skuespiller. Hvis det er godt spillet, og, og karakteren er godt bygget op, mm så der er der ikke noget, der stikker i øjen, altså sådan, stikker ud. Yeah. Så, så, køber du bare præmissen med det samme. Hvis, hvis, du hører vores program eller et andet program og tænker, det der, det er bare to mennesker, der har det fucking godt sammen og så snakker sammen, yeah. så har vi jo lykkedes med vores program. Fordi så, så har alt al vores håndarbejde og flugklimmeri jo virket, ikke? Yeah. Øhm, men han er god til det satiriske, og vi er gode til håndværket. Han er også næsten uddannet journalist. Mm. Øh, og så er der mig, der er talentholdsbarn, som mm. jo bare alt andet end journalistik. Øh, og hvor jeg også kommer med alle følelsestingene. Øh, så vi er bare sådan ret ret vildt match øh, på den måde. Og så tror jeg bare, at vi har, altså sådan, vi har aldrig... Jeg hader, når folk spørger, med, hvad han og de programmer, fordi jeg synes, det er svært at, at sige. Men jeg tror, at en af de, de punkter, hvor vi har, været, har haft succes, er, at vi tit har snakket om nogle ting, som folk enten ikke har tænkt over, at de faktisk har en holdning til. Mm. Eller hvor de sådan her... Ej, det har jeg enten snakket med mine venner om, eller ej, det gad jeg godt at kunne snakke med nogle venner om. Og så kan du snakke med mig om det. Altså jeg får dagligt beskeder fra folk, der er sådan... Så de har fundet et, et meme til det, vi har snakket om. Mm. Eller de har været sådan. De vil bare gerne snakke videre om det. Eller bare det er sådan. Det er præcis det, jeg tænkte i sidste uge. Så jeg tror bare, at vi, har, vi har ramt et eller andet, som, som de ikke har haft i noget tid. eller altså, som der ikke har været så meget før. Mm. Øhm, så har vi jo også, altså sådan, jeg tror også, det har været en styrke for os, at vi har været unge. Især, at jeg var så ung, da vi startede. Altså, sådan, jeg begyndte jo at snakke om TikTok, før de fleste i Danmark vidste, hvad det var. Mm. Men fordi min søster og jeg var på det, og det var naturligt. Fordi der er et eller andet, når der står et eller andet øh, vært og siger, nu skal vi høre om det kinesiske sociale netværk TikTok. Så man sådan, ej, det gider jeg ikke. Altså, det er nødt til at komme fra nogen, der, der, der ja, bruger det organisk. Ikke? Det skal komme naturligt. Ja. Øhm, det er bedre, ja, så... end at skulle borgforklare alt. Altså sådan der, ja, du, ja. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Fordi mange gange, da jeg skulle lave rejsen i starten, der var det også sådan noget med, husk nu, når du nævner et navn, husk nu at sige, fodboldspiller, Ranel, eller du, det kan jo ikke være, det er jo, jo ikke sikkert, at alle ved, Nej. Når du siger det eller det, det der. Prøv hvor mange navne, du har sagt i dag til mig. Ja. Jeg søger, at 50% af dem, jeg kender, mig. Det kan godt være, folk, der lytter til podcasten, gør. Ikke? Men ja, det er ikke, fordi jeg sidder og var sådan lidt... Nå, nå, nå allo", nej, eller... så Rønne. Og... Ja, jeg var sådan, bare var den af. Så må folk selv research. Ja, altså, ja så man man må så folk selv pause google og... Og... Ja. lidt. Men øhm, ja, så tror jeg også bare, at, at der havde ikke været et, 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 et ungdomsprogram i lang tid. Hmm. Det sidste sådan, succesfulde også, det var jo øh, Monte Carlo med Peter yeah. Falktoft. Ja, yeah, hvis vi snakker SM. den der form for succes. Yeah. Du kan også stadig godt have et succesfuldt program, hvor at det behøver ikke at ligge, du nu lyder det, som om jeg snakker om det <laughs> det kan jeg godt have. <laughs> Nej, det, det, det jeg kan bare fange mig selv jeg kan det, det, det lyder bare som om jeg snakker yeah. om min eget. Men du kan også stadig have et succesfuldt program. For eksempel så der er der sådan noget, kan jeg huske, fan, det hedder der også noget, det jeg laver, hvor at du, det er bare lærerigt, at du toucher mange mennesker, mm. men det er ikke ens betydende med, at tallene er så stærke Nej. på det. Men lad os sige, at du har nu siger bare 5.000 lytter, men de der 5.000, de du, altså, du, det er for sindssygt, hvordan du toucher dem. Ikke? Men så er der nogen, der har måske nu siger jeg bare 100.000, yeah. hvor der også meget, måske er lidt flyvisk, eller et eller yeah. andet, fordi det er sjovt. Yeah. Hvad for nogle af de to programmer, tror du, du går ud og får flere mennesker, du ved, inspireret til at lave alt muligt? Yeah, altså det, det, det der er sjovt for 100.000, yeah. der er plat. Eller de der, du ved, ja. 10.000, lad os sige 10.000, ja. må måske måske. Men det er fordi, det er det, det, jeg kalder, at øh, noget har værdi. Ja, men det, tak. Og det, det er måske ord det jeg leder efter. Ja. Og det synes jeg er rigtig spændende. Så du, når du siger, at sidst der blev lavet noget, der, havde, hvad hedder det, der var stort og sådan noget, det ja. var måske Monte Carlo, ja, hvis man kigger talmæssigt. Mm. Men der er rigtig der er mange måder at måle succes i. Du ved, og succeskriterier, er det kun tal? Fuldstændig. Eller er det... Du kan også nogle gange have en, en person med i dit program, der var fucking kendt. Mm. Jeg har lavet et interview med Stormzy for eksempel mm. Det interview kunne godt have været dårligt mm. Men det kunne godt have været set af mange Heldigvis Var det fucking godt Men faktisk ikke set af overdrevet mange Som vi troede Nej. Men jeg er meget stolt over det yeah. Jeg er ikke stolt over nogle af de der ting jeg har lavet For eksempel Hvor, et, hvor jeg føler sådan lidt Okay ja det har fucking mange views Du vi har lavet Whiskey Lever for eksempel To yeah. gange 350.000 views Hold da kæft. Hvad så, hvad jeg mener? Ja. Men det er ikke en af de bedste interviews, jeg har lavet, og det er ikke noget det, jeg er mest stolt af. Nej. Så det var det er bare, jeg, jeg, ved godt, jeg prikker lidt og laver lidt, men ja, det var fordi, når det jeg det, hørte dig sige, at sidst... Der var, jamen, der, der, er jo, der jo ting, mange... der har været meget mere værdifulde, og der ja, er jo, altså sådan... Sig. Men det er jo det der oh, med, der er, var også bare noget, hvor... Ja, vi prøver i hvert fald at have en balance, men, mm. men der er jo dage, hvor det bare hvor det bare underholdning, fordi det er det, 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 vi har brug for, det er det, nogen har brug for. Og så der dage, hvor jeg... Hvis du stod til var det jo primært bare underholdning. Jeg vil jo godt også have noget øh, lidt yeah, mere værdifuldt, fordi er, shio, jeg er også en public service jeg det, ikke? Og det er sjovt, fordi det, du, det, du, er ret vild faktisk på nogle punkter, fordi jeg havde skrevet sådan tre spørgsmål ned, yeah. og uden jeg stoppede dig, så svarede du på de tre næste. <laughs> ja. nej, det er sygt. Hvad er det nok, for spørgsmål? Fordi, nej, men det, er lige nu, det var sådan noget med, hvordan det er at være lige pludselig, og du ved, at være et kendt ansigt ude til, og yeah. Det store er lige så lettet det. Ja. Yeah. For du selv kom ind på det, så har jeg ikke brug for at spørge om dig Nå, igen. Øh, men øh, men det, men, men hvordan fan får man 90.000 followers som kvinde, uden at være en sexbomb nu om dagen? <laughs> Fuck dig. Ja, jeg tager fedt for dig. <laughs> øh... Jeg har taget fedt for dig. <laughs> Jamen, jeg ved ikke, jeg skulle sige Ej, uden at lød som en eller anden. Jeg fik jo en besked fra en eller anden pige der, der, der siger, i 9. der skulle lave... Nej, ja, men forstå mig ret. Nu om dagen, nu lyder jeg også som en idiot, ja. men det er et frirum, det regner som det er. Nej, men jeg er jo ikke influencer. Nej, men sådan, at du, når man, altså, sådan, det er sådan at der er bare rigtig mange kvinder, der bare har rigtig mange followers. Primært mm. mænd fordi de ser godt ud, og de er ikke engang modeller. Altså, ja. det er engang deres Jeg har primært kvinder. Forstår du, hvad jeg mener? Yeah. Men, det, men, jeg synes, det er så so fucking nice, fordi, forstår du, mener? fordi de følger dig på grund af, enten de personlige, eller du inspirerer, eller du gør et eller andet. Det der med sådan lidt, det bliver sgu for overfløjst, det der med at følge nogen, fordi du får, altså, yeah. sorry to say it, fordi de ser godt ud. Ja, yeah. Men jeg har jo haft... Hvad er det, jeg skal jeg... Okay, okay, Æ, måske lægger det... hun godt make-up, eller... Hun skal du, fandme ikke have extensions, eller, vel? <laughs> eller, eller, nej, det skal hun fandme ikke. Eller det var, oh, og hun, øh, hun er god til at få lavet filler og botox, de er rigtig yeah. fag, eller det der filter, og det skal jeg også bruge og sådan noget. Men yeah. det er sådan et... Jeg vil bare ønske, at du, kvinder, du især de unge, sådan der, at du var, sagde sådan, okay, jeg skal føle sådan noget som ligesom dig, eller følge nogle af de her andre, for du var ligesom at få noget være noget andet ind i kroppen. Fordi ja. de bliver, ender bare med at blive fucking ked af det alt sammen. Ja. Og de lever efter et eller andet ideal af alle mulige ting, som det var sådan lidt piger, du var nogen, har lyst til at tage dem, og så kram og sige, hey, det her herovre, du skal følge. Ja. Du var... Nå, også ja. mig, hej. Ja, men det skulle sgu da rigtigt. Ja. Du var, altså. Men, men, men derfor jeg... bliver jeg stadig, du var uden at skal for forkert, så synes jeg, det er fucking sygt, du har sådan 90.000 eller Det synes jeg også er underligt. synes jeg også fucking... Jeg havde jo jeg synes, der er det er 1250, da jeg startede programmet, ikke? Ja, ja. Men det, det er, um, mere, det, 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 er nice jo. Yeah. Altså, det er sådan der... Du ved, hvis jeg skulle gætte... Yeah. Altså, sådan bare rent, du ved, hvordan dit navn bosser derude, og whatever, i forhold til min målgruppe, dem yeah. jeg kender, og whatever, og så, så vil jeg ikke gætte 90.000. Nej. Nej, det vil jeg ikke. Det var godt, hvad du tænker, du har oh, kæft, du var, ikke? Men jeg vil ikke gætte det. Nej. Og så synes jeg bare, når jeg ser det, bare sådan, fuck, det er nice, det der. Fordi du ved, det er, det, er det, er kommet altså, noget helt... andet. Ja end er bare at bare, og, undskyld at Post sige, at vi skal røve og, det yeah. ved, og, ja. og men det er, øh, nu har jeg forstået, jeg har haft Instagram siden jeg gik i 9. klasse, ja. ikke? Og bare lige for at sige det, øh, jeg, kan godt, jeg kan godt lide at følge de der på Instagram jeg, jeg med, med, Jeg, stå, også. Jeg skal ikke stå og spille uh, her. Amen, jeg, jeg følger også alle de der piger i høj... Det Især øh, efter jeg er på single, det er min favorit at følge. Men jeg, siger bare, har du... Altså. Det er godt, at man ikke kan se andres likes længere. De har bare været... Men for eksempel, jeg følger jo ikke mænd, der ser psyko med sixpack og alle mulige der og sådan noget folk, hvor, sådan lidt, hvor for, hvad skal blive inspireret til at få noget på, eller hvad? <laughs> altså, <laughs> altså, og det her kommer fra en heteroseksuel kvinde. Åh, for min knæ. Kvinder, kvinder er bare rent æstetisk Flottere end mænd. Ja. Altså, og, og jeg, og jeg <laughs> altså, jeg, så jeg, bliver, jeg har jeg... sex med mænd, men jeg synes da nogle gange så er sådan her, hvorfor, hvad fuck er jeg til mænd? Altså, sådan, jeg, synes, jeg synes, kvinder dufter bedre og er flottere, og de har blødt hår og sådan noget. Min kæreste, han, han, han vasker sit hår med shower gel. Han har så helt stift krøllet hår, ikke? Det skal er sådan, nok lige lære noget nogle tracks, Ja, men det er sådan... <laughs> ej... Altså Nej, men jeg forstår godt, hvad det er, du hvorfor siger. Det, hvorfor er jeg til mænd med hår i røret, jeg, <laughs> altså. jeg får også nogle gange den der, du får sådan der, når piger siger, at en mand er smuk, ikke? Ja. Så er jeg sådan lidt, okay, lad mig lige vurdere det faktisk. Ja, så smuk. Okay, så nogle gange, så du får jeg kan godt se, hvad de mener. Forstår, ja. hvad jeg forstår, hvad de mener, men det er sådan lidt, der er langt imellem dem. Ja <laughs> der, er, det er ikke, der er langt imellem Ja de hænger ikke lige på træerne Ja nej, kvinder det er lidt mere det der er, det, og jeg, altså, du, jeg er Mange kvinder er bare smukke ja. Altså jamen, det er bare Jeg har haft, haft med Instagram Siden 9. Så jeg, så jeg tror også bare At Da jeg startede på DR Der var de sådan her øh, Sådan Ej men skal du ikke poste Noget mere for DR Skal du ikke dit de der datter mm. og sådan noget Og jeg er bare Og det er no hate mod dem Men sådan Jeg er bare ret træt af At se de der øh, værter Hvis Instagrams Bare er sådan Ren arbejde det er bare sådan et billede af deres arbejdsplads, og sådan, følg med i aften, hvor bla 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 bla, hvor du sådan, lige nu, der er det bare rent business. Det er, det er ikke sjovt, dig. du siger det, det, det er rent du var mange af mine sidste par interviews, ja. har jeg ikke postet. Nej. Og så lige pludselig så fik jeg sådan, at oh, jeg må lige faktisk post ja. mange af dem, jeg har lavet, fordi jeg har været sindssygt i det interview, jeg har lavet. Ja. For lavet med se Luna og alle de her, hvor ja, jeg ja, har jeg hørte Ja, det med LUC. Det okay. var, var sådan et, et sindssygt interview. Ja. Altså sådan, du ved, gud ved, hvor mange sindssygt besked jeg har fået fra folk, der altså Yeah. nu vil de, der vil datter og gøre det, og yeah. alt muligt. Bare på, og det er sygt, hvad man kan gøre i en samtale. Det er også mm. derfor, jeg bliver ved med at lave det her. Yeah. For det er ikke bare at gå og lave det arbejde. Og, og, altså for mig er det givende på så mange forskellige punkter. Først og fremmest at møde nye mennesker, blive inspireret af de samtaler, vi har. Mm. Men det, du giver tilbage til folk ved de her samtaler, den rejse, det her med, det er ikke kun er uh, optur, to, to, optur, to, to, optur, optur, optur. Altså, jeg tror, jeg postede en post, om uh, en quote her i går, var der var et eller andet med, jeg kan ikke huske den, et eller anden hvor de ser kun succes, men de ser ikke, hvor the failures, du ved, mm. sådan der, du ved, eller hvordan det har været, og hvordan yeah. man har haft det, eller har det nogle gange. Yeah. Og, som du siger, du går ned ad metro, altså, du har fucking trip på nogle gange. Altså, prøv at ja, nogle gange, jeg, jeg snakke, ja, jeg, jeg skrev til Camilla, inden jeg kom herop, så sagde jeg til hende, jeg er fucking irriteret i dag, og sur, og har dårlig humør. Yeah. Du, er du stadig dårlig med? Nej, mand. Det er godt. Men yes. det var jeg. Du det yeah. var jeg. Du jeg vil da hellere sige det til en, fordi du det har jeg lært. Jeg har lært at sige, hvad, man har det. Fordi hvis yeah. jeg kommer, og hun kan godt mærke det på mig. Og så hun spørger og siger, nej eller og så står jeg der, og så bliver det helt dårligt. Yeah. Puh, nogle gange har man bare trip på, og nogle gange, ja, så står man et eller andet sted. Og især, som du siger, blandet med alkohol, en eller anden person, der kommer over, og jeg er fucking sød over folk. Jeg svarer folk. Jeg er nice over for folk. Men hvis folk kommer med en nederen approach, mm. Hvordan fuck skal de så forvente, at man kommer med en nice tilbage? Jeg skal have et foto. Ja, så siger jeg ja. <laughs> ja nej, jeg, jeg havde det, hvor jeg var jeg på vej ind på toilettet. Jeg forstår godt, hvad du mener ja. med, jeg skal. Du ja, men Jeg ja. var på vej ind på, to, på toilettet på Roskilde, og derinde, der er bare hiver fat i mig, mens jeg på vej ind ad døren. Ja. Hiver mig ud og siger, jeg skal have et foto. Og men og jeg vil tisse til. Men det der jeg er glad for uh, faktisk, at jeg ikke er sådan noget celebrity eller et eller andet. Fordi så er der mange, der kun ved, hvem du er, fordi alle andre ved, hvem du er. Og hvad min pointe med det er, det er, at de er pisse ligeglade med, hvad du har lavet før, hvad du laver nu, hvad du skal til at lave af det. Det er bare sådan, du har et navn, og det er det navn, så folk tager et billede, fordi, uh, jeg har mødt ham her. Men hvis du spørger ham, hvad hedder hans album, eller hvad hedder et eller andet, det ved jeg ikke. Og det er jeg jo glad for, fordi jeg ved, at folk, der kommer over til mig, fordi jeg, lad os kalde mig, se celebrity eller whatever. Jeg bliver altid at sige, toppen er undergrund, bottom of mainstream. Nej, men hvis jeg skal kategorisere ja. Jeg vil sige, jeg ja, er max C. Ej, der, nej, er der, er, langt for mig til du, for Medina. For mig, du er en B'er. er <laughs> du det, du mener? Du må jo snart, når du begynder at lave alle mulige andre... B-kendis og B-sko, så kører det. det Så kommer du op i A'eren. Ja. Men jeg ved ikke engang, om du har lyst til at være der. Og nej, det, nej, det, har jeg, men for sår, jeg men ikke. For sår, altså, det er en jeg. anonym radiovært, vil jeg elske. Det er jeg heller ikke, men jeg kunne stadig godt finde på at lave vild med dans, bare for grinerens ja. skyld, fordi jeg laver de der dansmus og sådan noget. Ikke? Det, var ordentligt gerne, fordi prøv at tænke over det du kommer med vild med dans, ikke? Du bliver sindssygt til at danse. Ja, du tjener penge på det. og det er sikkert hyggeligt nok. Og man det står jo, knivskarp Det er jo et sindssygt program, jo. Ja. Så det kan jeg godt forholde med, men ikke alle de der andre ting. Og sådan Noget, fuck det. Det, jeg bare siger, det er, at jeg ved, når folk kommer over til mig, og det jeg tror også, det er med dig, så er det fordi, de kommer over, fordi de oprigtigt kan lide dig, fordi ja. de har fulgt med i, hvad du har lavet. Du er ikke en, man bare går over og tager et billede med, fordi at alle andre kender dig. Nej. Forstår du, hvad jeg mener? Og det kan jeg fucking godt lide ja. jeg er Det er også, sådan lidt, det, jeg er glad for. Jeg, jeg, jeg er meget, meget beæret Men jeg, jeg synes også, det er, det er så overvældende nogle gange ja. Altså sådan, jeg var, jeg var i byen her I weekenden Og så er der en, der hiver fat i mig Og siger sådan øh, Dit program har fået mig ud af en depression Tak, øh, tak for dit program Det betyder noget har det ikke, Og så danser hun videre det er, det er fuldstændig vanvittigt at få det at vide. Er det ikke sindssygt? Det er fantastisk, men det er fuldstændig vanvittigt. Ja. Og jeg stod bare og var sådan... Jeg altså stopper sådan, lige op, ikke? Ja, ja. Og jeg var sådan... jeg ved Tak, men, men, men skal jeg sige skal skal tak? Så det, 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 det er bare sådan... Det er så dejligt. Men det er det, jeg det, det, siger. At det men var jeg bare sådan... Er det ikke også derfor, du bliver ved med at lave, hvad du laver? Jo. Men det, jeg mener, det er det, jeg lige har brugt for Altså, klar. jeg synes nogle gange, når en, at folk... Når en lille dreng skriver til en sådan, hey, jeg har skrevet rejsen i min fucking studenterhu. Ja, yeah. du Kjus. ved, ikke? Og at det er på grund af dig, jeg har kommet igennem gymnasiet eller whatever. Ja. Yeah. Sådan det er ikke på grund af mig. Så jeg, jo, jeg jeg sværger på grund af dit, på grund af dig, og blablabla. Bla, bla, bla. Så sådan sådan lidt. det var mig, fucking lærer, der sagde, din fucking nørd, der gav minus 3 i, i skole til alt og alt muligt. Der sagde, dig, du bliver aldrig til en skid, de havde mig. Ja. Yeah. Er det mig, der lige pludselig skal hjælpe de unge med at fucking gå igennem det gymnasie? Forstår du, hvor jeg vil ja. have? På Prøv på kontrasten. Ja. Den er syg nok alligevel. Men det er fordi, de har brug for nogle at spejle sig i. Ja, ja selvfølgelig. Altså, øhm... Må jeg bare sige, ja, selvfølgelig. <laughs> ja, ja, selvfølgelig det jo for det. U ikke noget i andet år. Ja, selvfølgelig, mand. <laughs> de har brug for le, le, det ser jeg på geno, Nå, ikke, nu. Nå, men det, er... Det, så jeg noget på alt, ikke? Du Ja, ja, vi skal ja, bare køde. No. Øhm... men nej, jeg synes, jeg, synes bare, det er... Det er sygt, jeg synes... Bare det, du sagde lige før. Altså sådan... Jeg synes tit, at folk gør sådan et grin med sådan, oh, public service og bla bla bla. Jeg nu er det som om det er at betale mig penge for det her. Jeg, fucking, jeg synes, det er så vigtigt. Altså, sådan det, jeg tror også, det er en grund til, at jeg stod på den der, der metrostation og kiggede. Alt er vigtigt ved det. Fordi for mig er det, der med øhm, at lave noget, der har værdi for andre mennesker. Ja. Yeah. Altså, jeg har altid været sådan en type, som hvis noget var unfair, så er jeg sådan, så skal vi vel gøre noget. Altså, jeg er også den type i metroen, hvis en, der, der er blevet behagelig over for en anden, mm. Så står jeg til at kigger, og altså er, der seriøst ikke andre, der har tænkt sig at rejse op? Altså sådan, at det er jo pisse, at jeg det. Jeg har jo stået flere gange og været nødt til at blive hentet ved en metro eller ved en togstation, fordi der er et eller andet, der vil give mig bank, fordi jeg har, jeg har været næse, dig, der har sagt ja, noget. Ikke? Ja, ja. Men det øh, gemt mig ved en trappe og sådan noget. Men det, er jo bare, det er også derfor, jeg er kommet ud i genstart, for jeg var sådan, nu begynder den her snak at gå ud af en, ud af en, altså en forkert diskurs, der nu ikke forstår. Nu, nu er jeg nødt til lige at komme og, og lige give jer den nuance, I tydeligvis ikke har lige nu og være sådan, nu skal jeg ikke begynde at snakke om alt muligt andet fis, ikke? Ja. Øhm, så, sådan, så det har jeg altid haft, at sådan, der er nogen, der skal, der skal rette bud på noget. Og det er også derfor, at selvom jeg har et job, hvor mit, mit eneste job er at få folk til at grine, så vælger vi alligevel at tage nogle ting med, hvor folk kan blive sådan lidt opdateret, mm. lidt klogere, eller føle sig set. Så det med at være en ven i radioen, det synes jeg bare er så fucking vigtigt er der er nogen, der også tør at sige sådan, jamen, jeg er måske den eneste, der har det sådan, men nu siger jeg det bare, for så kommer de bare, nej, du er ikke den eneste, jeg har det faktisk også sådan. Det er fucking vigtigt. Øhm, og det er sådan, jeg har ikke selv haft det program, eller det tv-program, jeg som jeg kunne lytte til eller se på, da jeg var yngre. Så er sådan, så må jeg jo selv give dem det. Mm. Øhm, og det, at de så giver mig svar tilbage, det er, sådan, det er jo så min form for sådan, terapi tilbage. Ikke? Mm. Det er jo sådan, at jeg har et program at høre, øh, så når de så siger, at jeg har det også på den måde, så bliver jeg også bekræftet i, at det ikke bare er mig, der skør. Nej, nej, præcis, præcis. Der er sådan tre ord. Kreativ, koncentrationsbesværet og komfortsyg. Er det mig? Er det, mig? Er det dig? Det er meget mig. <laughs> Hvor har du fået det fra? Du har fundet det fra en artikel, har du ikke det? Jo. Ja. Hvad siger du til det? Øh, du har jo nævnt mange af tingene. Ja, hvad var Vi har snakket det? om komfort, Kreativ. kreativitet, ja, konstruktionsbesvær. Ja, jeg er helt sikker noget af det, det. Jeg var ikke lige blevet tjekket. For jeg har ikke hyperdelen. Nej, det er det, jeg mener. Men det kører bare ja, ja. hele tiden. Og det er blevet værre efter at komme ind på talentholdet. <laughs> Fordi jeg var, altid, jeg, men, jeg var ret god i skolen. Men skole. bruger du det ikke til din fordel? Har du ikke tænkt jo, over sådan Jo, men der, når jeg var... sidder hjemme med min kæreste og snakker... Ja. Så har jeg også en samtale med mig selv ved siden af, samtidig, og jeg har en sang, ja, ja, ja. og jeg har en eller anden, et filmklip, ja. og så nogle gange, det så kommer man til at tabe jeg, rundt, ikke? Jeg kan jo godt lide det, ja. for jeg er selv og sådan, så jeg kan godt lide det. Ja. Jeg kan ikke lide det der, du ved, som vi snakker om tidligere. Jeg går lidt den italienske version. Yeah. Den, der snakker højst eller har mest spændende at sige. Ja. Yeah. Du ved, han har samtalen. har <laughs> <know. laughs> ikke det der 50-50, du du hvor det hele skal være kalkuleret. Jeg skal have lov til at sige no, noget. Nej, den er ikke så god, den der. Du ved, jo, bror, du skal forstå en ting. Hvis folk virkelig sådan der, hvis jeg sidder et sted, og folk fyrer den af og siger alle mulige syge ting, alle mulige, så sidder jeg sådan her. Ja. Yeah. Du kan ikke forestille dig det. Men den er god nok. Ja, så sidder du og holder ja, kæft. jeg, jeg holder ikke. Ja. Men det er fordi, jeg er ikke så god til det der chit -ch -ch Men har du ikke fået at vide, at du fylder for meget? Jo, jo, det hele tiden. hvorfor, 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 er, hvorfor er tiden. Du Men du skal ikke også tænke på en ting, ikke? Når jeg så har prøvet at stoppe med at fylde, ikke? Så er jeg ingenting. Altså, så kan jeg ikke finde ud af mit arbejde. Jeg kan ikke finde ud af, Folk siger, at der er noget galt med dig. Du Jeg ja. kan ikke finde ud af at præstere i sport. Du jeg kan ikke... Jeg har prøvet det. Ja. Det fungerer slet ikke. Nej. Altså det er i alle henseende, det ikke fungerer. Jeg kan ikke finde ud af arbejde. Jeg kan ikke finde ud af at tænde min berber to do list og begynde at være punktlig og have integritet og alt det. Fordi det er et mindset på en eller anden måde nogle gange. Selvfølgelig er jeg også sådan. Men altså, prøv at der var en, der, var en, der sagde til mig på et tidspunkt, ham der ejer parts det er sådan et tøjmærke i Amsterdam. Det er ligesom Supreme i Europa. Mm. Nogle drejer kender, det er rimelig hæftige. Er det det, der er på din kasket? Det er faktisk på trøjen. Bare til Tommy, de no. ja, har en collaboration. jeg ikke glemt det faktisk. Det er ikke det der. Det er bare jeg tror, far, du, far, var det, det var det var, det nej, nej, det var sjovt. Det var det <laughs> ja. sjovt. Du ved, altså, sådan, du ved, det er ret sygt, at nogen fra Holland sender sponsor ind i Danmark. Ja. Fordi, hvem fucker er jeg? Ja. Men de er cool. De er sindssyge. Jeg kan huske på et tidspunkt, og jeg sagde til ham, en af de tre ejere, han sagde til ham, jeg overvejer rigtig meget at stoppe med, og det har det nogle par år tilbage, for, hvor jeg ikke engang har lavet nogle vilde ting. Jeg overvejer rigtig meget at stoppe med alt, hvad jeg laver, for jeg føler det ikke. Jeg aldrig nogensinde ville være noget, der hedder kendt. Jeg hader det. Øh, ja, da jeg var yngre, ville man altid gerne have noget opmærksomhed, noget anerkendelse mm. og sådan noget, du ved, ikke? Man er ung, man er forvirret. Jeg vil gerne stoppe, så kigger han bare på mig. Du kommer aldrig til at stoppe, siger han så. så. siger jeg, hvorfor? Så siger han, når beatet går i gang, så er du på. Mm. Yeah. Så var jeg sådan, hvad betyder det, ikke? Og det satte sig i mig i går. Jeg sad og tænkte over det i går, ikke? hvor jeg havde fucking stresset. Så jeg siger han sådan her, når beatet starter, så kender jeg dig, så danser du. Og det gør jeg. Yeah. Rent sådan fysiologisk danser jeg, hvis beatet kommer, mm. men også sådan lidt jeg ved ikke andet end at have fart på. Ja. Fordi hvis jeg ikke har fart på, hvis jeg er med mine egne tanker for meget og alle de her forskellige ting, så går det helt galt. Hvad sker der så? Men så går det bare helt galt. Ja. Du så er det sådan et war, wow, du er ikke sådan helt dyb, ikke noget. Ja. Så derfor er det bedre at have flow. Som jeg plejer at sige, it's better to keep up than catch up. Men har, det ikke du ikke, har du ikke også brug for, for lige at, at jo, lige men lige du Jo, så, så gør jeg bare så sport. Paddle, tennis, whatever, fodbold, yeah. socialliv med drengene, tager på færske til Spanien i morgen, <shade> whatever, tager yeah. ud i byen, fyrer den af. Jeg tror sådan en som Jesper Bugge, grund til han fester så meget altid har gjort det, fordi det er det eneste tidspunkt, ærlig snak, hvor han ikke kan holde fri op i hovedet. Fordi så ved han fra 23 til 05, der er ikke mails, der er ikke telefonopkald, drikker han lige lidt, fyrer den af, hygger sig, og så stopper hans tid. Fordi ham er han også, hvor der bare du ved, han kender ikke andet. Så du ved, det er derfor, jeg er blevet sindssygt glad for at svømme brystsvømning på hovedet under vandet. Yeah. Fordi hvis du, ikke, hvis du ikke puster ud med, med gennem næsen på det rigtige tidspunkt, du ikke tager tænder på det rigtige tidspunkt, du ikke får dig sit hoved op på det rigtige tidspunkt, så kommer du til at trække vejret under vandet. Okay. Og det er en instant straf. Yeah. Så kommer du op og er ved at drukne. Men det er gode ved det der. Så du kan ikke tænke på andet, når du er under vandet. Og hvis du bare bliver distraheret af det mindste, mm. så begynder min ja, min øh, at under Og du skal blive ved med det der for det, er det tempo, dejligt. du kører og alt det der, ja. ikke? det er rigtig godt for dig. Og en anden ting ved det, ikke? der er også så fucking godt ved det, det er, at du trækker vejret meget dybt. Ja. Og det har vi ikke gjort en eneste gang i de her to timer. <laughs> og det er fucked up, faktisk. Ja. Det var noget, LUC lærte mig. Han sagde sådan, du, hallo. Nogle gange. Vil, vil du, du vil høre du hørte, hørte du hørte? en helt anden ting, ja. Ja. jeg engang lærte til værtstræning? Mm. Jeg gik jo du til du alt, muligt det været. Ja, okay. Okay, så det gik vi til den her øh, Vi var også en, der hedder Ilja, som er sådan fantastisk kvinde. Hun har lagt stemme til Jasmine eller okay, den danske, syne, ja. sådan sin type. Ikke? Ja. Og hun plejer altid at sige det der med, især når du laver radio og sådan nogle ting her, mm. træk vejret. Mm. Altså hold en pause, træk vejret. Det, det er et splitsekund. sekund. Lytterne kan ikke høre det, som det lyder så meget tilbage. Men, men det er Det sagde det, det til mig, ja, det er gammelt tør. Men, men øh, og det hun altid siger, som sådan, jeg bare har husket, som er sådan irriterende, men som passer der. Mm. Hun siger altid, ved du, hvad øh, indånding hedder på latin? Mm. Inspiration. No så det er det. Ild til hjernen. Så kører du videre. Det er rigtigt. Og det har jeg lært, når jeg, når jeg laver radio, og man sådan, især når du er nervøs eller andet, og du er ved at tabe tråden. Ja, ja. Træk vejret. Mm. Altså, din, din hjerne skal lige have noget ild. Mm. Så, så kan du køre videre igen. Ja, ja, ja. og det var sådan, ja. faktisk, at jeg hørte det, så hørte jeg sådan, Ah. Oh, ja, fordi man føler jo, nogle typer som mig, der er, jeg ved ikke, om du har det sådan, jeg føler jo, at Stillede af akad. akavet ja. Ikke kun i arbejdsregi ja. Altså også sådan, hvis jeg sidder og snakker med nogen ja. Og hvis der lige pludselig ikke bliver sagt noget det Så tænker det er, jeg, hvad fuck de... er det for en samtale Det her det er den dårligste så. Ja, ja, og jeg, jeg har prøvet et par gange, hvor jeg har været sådan Ej, du kan godt være i stilheden, det er ikke akavet Og så prøvede jeg en gang Går der to sekunder, så siger den anden så det, oh, ja, ja, så altså, oh, fuck, ja, ja. <laughs> ej, du? du ved ikke, hvad du står og prikker til lige nu. Total, altså, det er, rigtigt, det til det er den, rigtigt. så snakker man øret af dem, ja. ligesom min far mig gjorde, ja. eller også, så er man sådan. Nej, <laughs> det, det bruger jeg. man skal bare være sig selv. Man ja. skal bruge, at man skal være sig selv, men man skal videreudvikle sig selv hele tiden. Ja. På de punkter, som de vigtige mennesker i livet har også nok til at sige til en, at man er nederen omkring. Forstår du det? Mm. For det er lige meget alle de andre, der ikke kender en, eller som tror, de kender en. Eller... Det er først vigtigt, hvad folk siger om en, når det er tætte folk, der mm. kender en ind og ud. Så kan det også godt være, at nogle gange de siger noget, som er sådan, Hold kæft, så godt kender du mig, mås måske heller ikke, fordi jeg ved, hvordan jeg har det. Mm. Men folk, der er rigtig tæt på en, der kommer og siger nogle ting, der er nødserne til at sige det, for der er ikke alle, der tør, selvom man er rigtig gode venner, at sige, hey, jeg synes, du fucking det her, det her, det her så skal man begynde at lytte til ting. eller ellers skal du sige, fuck det hele. Du, vær dig selv. Ja. Der er en grund til, at du er der, hvor du er. Laver det, du gør. Der er så mange mennesker, der elsker dig. Og ved du hvad, hvis der er 80% af mennesker, der elsker dig, og 20% der hader dig, det er en rimelig god ratio. Nej, yeah, nej. Yeah, yeah. Jeg det har ja, også fået meget voksenskild ud, mens jeg gik på talent. sådan er det. Man. Men det var jo det. Det var jo altså min, især min men talent. Men gik videre? Talentmor. Jamen, det er det. Og hun har jo sagt, det er sin bedste mening.